Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. God aften, og velkommen her på DK4. Det er program, der hedder Spørg direkte, og jeg har fået lov til at tage plads her i den røde stol i aften. Jeg hedder Christian Rabia Madsen, og jeg er politisk ordfører for Socialdemokratiet. Jeg er glad for at være her i aften. Jeg har glædet mig til at være med. Glædet mig til at høre jeres spørgsmål. Der vil sikkert være nogen, som er kritiske, og nogen, som kommer langt uden for emner, som jeg almindeligvis beskæftiger mig med. Men jeg vil gøre, hvad jeg kan for at svare på dem alle sammen. Sidste gang, jeg sad i studiet her, der var det som miljøordfører. Det var faktisk lidt sjovt, for jeg blev interviewet af Morten Messerschmidt, som jeg kunne se på vej herud, var den første gæst til den røde stol, da programmet blev sendt første gang. Men nu er jeg altså tilbage som politisk ordfører, og glæder mig til at svare på spørgsmål af enhver art. Så jeg håber, I vil benytte lejligheden til at udfordre mig og Socialdemokratiet på vores politik, men I er også velkommen til at stille spørgsmål sådan lidt bredere i forhold til, hvordan det egentlig er at arbejde på Christiansborg. Så I skal ikke holde jer tilbage. Jeg er ikke lavet af glas, så I skal bare gå til den. Og på den velkomst kan vi jo så gå til første spørgsmål. Og jeg har det her på min skærm, og det er et spørgsmål, der er stillet af Sam, som egentlig meget passende spørger, hvad laver man som politisk ordfører? Dengang jeg blev politisk ordfører, så fik jeg en sms fra en kollega inde på Christiansborg fra et andet parti, fra en politiker, der hedder Sofie Løde, som er politisk ordfører fra Venstre. Og når man ser politik på fjernsyn, eller følger borgen på DR1, eller hvor man nu følger med, så kan man godt få det indtryk, at politik er meget konfliktfyldt, og vi er altid uvenner. Og det kan man også godt være nogle gange, altså have konflikter eller meningsforskelle. Men vi er faktisk også, synes jeg, for det meste rigtig gode kollegaer. Og min gode kollega, Sofie Løde, hun skrev en sms, da jeg blev politisk ordfører, skrev stort tillykke med posten som politisk alt mulig mand. Og det er måske i virkeligheden et meget godt svar på spørgsmålet, fordi som politisk ordfører er man en slags politisk alt mulig mand. Som jeg sagde i indledningen, så har jeg tidligere været miljøordfører, og jeg har også været finansordfører. Og når man er ordfører for et fagområde, så har man mulighed for at nørde sig virkelig ned i stoffet. Og så er man sit partis, i mit tilfælde Socialdemokratiets ordfører, på det område. Det er sådan set ligegyldigt, om man er miljøordfører, så handler det om miljø. Finansordfører, så handler det om pengesager og statens budget. Som politisk ordfører er lidt noget andet, fordi der er man mere generel ordfører. Og det vil sige, hvis der er spørgsmål, så den er mere generel karakter. Eller hvis man skal sidde og præsentere partiet mere generelt, som jeg gør i aften, så vil man typisk ikke tage en fagordfører, så tager man en politisk ordfører. Så det er lidt den der politiske alt mulig mand, som besvarer spørgsmål og prøver at forklare partiets politik på alle mulige områder, og typisk spørgsmål, som måske er store, lidt mere generelle spørgsmål, eller spørgsmål, som bare kommer hen over mange emner. Og så kan man sige, at ligesom en finansminister har en finansordfører, og en miljøminister har en miljøordfører, så har statsministeren en politisk ordfører. Så ofte er det også sådan, at sager, hvor statsministeren er involveret, hvor statsministeren af den ene eller anden grund ikke selv tager ordet, eller hvor partiet ligesom direkte bliver adresseret i en eller anden form for debat, der er det ofte den politiske ordfører, som får lov til at svare. Så sådan aften som i aften er det jo alt godt fra havet, og det er så alt muligt, man sender. Og det er den politiske ordfører. Jeg synes, noget af det, der er det klart mest motiverende og det sjoveste ved at være politisk ordfører, det er, at man arbejder bredt. Man kommer ind over mange forskellige områder, man arbejder sammen med mange ministre, sammen med mange ordførerkredse, og det er enormt motiverende. Bagsiden af den medalje, det er måske nogle gange, at man kommer til at krasse lidt for meget i overfladen, og ikke kommer til at nørde sig ned. Jeg kan godt nogle gange lidt savne Finansministeriet og den der mulighed for virkelig at gå i dybden med nogle reformer, hvor man kommer sådan helt om på siderne med bilag for at komme helt ned. Så en af opgaverne, synes jeg som politisk ordfører, det er også og måske sige, okay, der er nogle dag-til-dag spørgsmål, som skal tages. Dem tager jeg også gerne tidligere sent. Men også prøve at gøre sig umage i forhold til at få taget nogle af de lidt mere dybe spørgsmål. Altså, hvordan får vi taget diskussionen omkring, hvordan vi for alvor laver den grønne omstilling? Hvordan gør vi Danmark til et mere lige land, hvor flere har bedre muligheder? Hvordan sikrer vi, at
virksomhed har de arbejds, har de hænder og hoveder, som vi skal bruge i fremtiden? Hvordan rykker vi landet fremad i forhold til vores udenrigspolitik? Altså, ikke sådan kun dag til dag, men også prøve at gøre sig gældende på nogle af de lidt mere værdipolitiske eller sådan lidt dybere områder. Og der vil altid være sådan pres, tror jeg, i forhold til, at medierne er meget optaget af de der dag-til-dag-spørgsmål, og det er rigtig fint. Men som politisk ordfører kan man også have lyst til nogle gange at prøve at bevæge sig hen på et felt, hvor man har lejlighed til at svare, og så komme med nogle svar på de lidt dybere spørgsmål. Nogle af de der ting, som peger lidt længere frem end bare i morgen og næste år, men også siger noget om, hvor Danmark skal være henne om 10 år. Så i forhold til andre politikere, så er man sådan mindre i udvalgsarbejdet. Man sidder typisk i lidt færre udvalg, men måske i nogle af de udvalg, som har lidt mere at gøre med, er igen generelle spørgsmål. Det kan være et udvalg som udvalget for forretningsorden, som beskæftiger sig med, hvordan vi tilrettelægger arbejdet på Christiansborg. Så lidt mere generalist, lidt mere alt mulig mand, og lidt mindre nede i sådan de dybeste detaljer. Det er lidt om, hvad en politisk ordfører laver. Så jeg synes egentlig, Sofie ramte den meget godt, da hun sagde det der med alt mulig mand. Så har vi næste spørgsmål. Det er på sms, og det er et spørgsmål, som man måske i virkeligheden burde stille til nogle af de mange politiske kommentatorer, Hans Engel eller Peter Mogensen, eller hvad de hedder alle sammen. Er det ikke rigtigt forstået, at der kommer valg lige om lidt? Det bedste svar på det, det er, at grundloven siger, at vi skal have valg en gang hver fjerde år. Og nu har vi haft den nuværende regering, den socialdemokratiske regering, har siddet i godt 2,5 år. Så vi skal have valg senest på grundlovsdag i 2023. Så hvis man vil spørge sig om der kommer valg inden for det næste halvandet års tid, så gør der det. Men jeg kunne måske fornemme, at der i spørgsmålet ligger en forventning om, at vi måske sådan får valg om en måned eller to måneder. Og selvom jeg er politisk ordfører og skal udtale mig sådan om lidt af hvert, så det der med, hvornår man udskriver valg, det er vist det, man kalder for statsministerens prerogativ, som er en pæn måde at sige på, at det er noget, statsministeren bestemmer. Og derfor så er det ærlige svar, at det ved jeg ganske lidt om, men at vi skal have valg om halvandet år. Og så vil jeg sige, at jeg har godt set, at der er sådan gået helt spekuleret i kommentatorkøbing. En masse gode programmer, hvor der bliver spekuleret rigeligt i, om vi nu skal have valg. Og det synes jeg er fint. Det er deres métier. Det er de dygtige til. For mig og for Socialdemokratiet og for regeringen, der er opgaven lige nu ikke at tænke på valg. Det er at tænke på at blive ved med at forhandle og lave aftaler og gøre Danmark stærkere aftale for aftale. Det er derfor, vi i øjeblikket bruger enormt meget tid på eksempelvis at forhandle den CO2-afgift, som skal tage os tættere på mål i forhold til at indfri en af verdens mest ambitiøse klimamålsætninger. Vi har sat en målsætning om, at vi skal begrænse vores CO2-reduktioner med 70%. Det er så vildt et mål, så da vi satte det for 2,5 år siden, der var vi tvivlsomme i Socialdemokratiet, men gik med på det. Men det var uden noget, det var uden nogen konkret viden om, hvordan vi skulle nå derhen. Jeg ved, at statsminister nogle gange har sagt, at hun er tit blevet spurgt om, hvordan kunne man sætte et mål, hvor man ikke specifikt ved, hvordan man kommer hen. Jeg synes faktisk, at hendes svar er meget godt, fordi hun siger, at hvis vi vidste, hvordan vi skulle komme på 70%, hvis vi kendte alle redskaberne, så ville det ikke være ambitiøst nok. Det er noget af det, vi sidder og forhandler. Vi har forhandlet vigtige aftaler omkring, hvordan vi sikrer, at virksomhederne får den arbejdskraft, de har behov for. Det er noget af det, der definerer, om vi har en stærk økonomi, også, ikke kun i morgen, men også på en længere periode. Vi har et meget betydeligt projekt, som handler om at få alle de der regler, der bestemmer, hvordan man skal gøre og agere ude i velfærdens frontlinje, ude hvor man passer de ældre, ude hvor man passer vores børn, hvor man er skolelærer. De er i alt for høj grad styret af regler og regulativer. Vi skal have givet noget mere plads til det faglige skøn derude. De dygtige mennesker, vi har i spidsen for vores velfærdssamfund, de skal have noget mere frihed. Så på en lang række områder har vi travlt med at lave aftaler, travlt med at forhandle, travlt med at gøre Danmark både stærkere, mere retfærdigt og også grønnere. Og det er det fokus, vi har i regeringen. Og så kommer der et valg på et tidspunkt, så diskuterer vi, hvordan vi bedst bringer Danmark fremad. Men indtil valget er udskrevet, så er fokus på at gøre Danmark bedre. Så det er et godt spørgsmål, men det er nok i virkeligheden bedre at stille det til
til Mogensen eller Christiansen, eller hvem der nu gør sig i, i den métier, som det er at være politisk kommentator. Næste spørgsmål er også, kommet ind her. Hvad synes du, og det er kommet på sms, der står, hvad synes du, I mangler at gennemføre? Nu har I jo magten, så man skal smide, mens hjernet er varmt. Det synes jeg er rigtigt. Vi kommer til at gå til valg på at fortsætte som regering. Ja, det er optimistisk i forhold til, at vi kommer til at gøre. Men uanset hvornår valgkampen kommer, uanset om vi skulle vinde næste valg, så er det helt korrekt, som spørgeren skriver, det her med, at man skal smide, mens hjernet er varmt. Det er derfor, vi har hamrende travlt med at gøre Danmark bedre. Og som jeg nævnte før, så synes jeg, at noget af det, der er enormt vigtigt lige nu, det er at sikre, at vi får taget de beslutninger i dag, som skal gøre Danmark grønnere om 5 år, om 10 år. Men hvorfor er det vigtigt? Jo, det er selvfølgelig vigtigt for klimaets skyld. Altså, vi har et ansvar for, at vi overlader en klode til vores børn og børnebørn, som man faktisk kan bebo. Det er sådan rimelig basic. Men i virkeligheden, så ved jeg jo også godt, at Danmarks udledning af CO2 fylder mindre end 1% af den samlede udledning i verden. Så klimaet bliver ikke reddet af, hvad Danmark gør, isoleret set, selvom vi droppede vores CO2-udledning fuldstændig i morgen. Men der, hvor Danmark kan gøre en forskel, det er, hvis vi beviser over for andre lande, at man kan lave en CO2-reduktion på 70%, som er en vanvittig målsætning. Samtidig med, at man kan blive ved med at skabe arbejdspladser, skabe grønne arbejdspladser, have et velfærdssamfund, undgå, at den grønne omstilling rammer socialt skævt, så vi får gule veste i gaderne, sikre, at vi gør det på en måde, så vi kan holde fast i vækst og beskæftigelse. Hvis vi kan klare den opgave og vise resten af verden, at man ikke behøver at vælge mellem vækst og beskæftigelse og velfærd over for det grønne, men vise, at de to ting hænger sammen, så kan vi gøre en kæmpe forskel. Og hvis vi viser verden, hvordan Danmark kan gøre det, og de efterligner os, så har det også den fordel, at så vil de også efterligne nogle af vores løsninger. I øjeblikket arbejder vi med en helt vild idé, som for få år siden var science fiction, men som nu i virkeligheden bare er science, en energiø ude på Nordsøen, hvor man vil samle energi fra vindmøller ved hjælp af elektrolyse, lave det om til elektrofuels, sådan så fly eller lastbiler kan køre på strøm, der er skabt på vindmøller. Den teknologi er vi ved at udvikle i Danmark, og det er klart, det er sådan noget af det, der kan blive det næste vindmølleeventyr. Og hvis man kan finde nogle af de her løsninger, som hjælper os til at begrænse vores CO2-udledning, samtidig med, at det skaber vækst og arbejdspladser, så viser man sådan en kombination, som er attraktiv for andre lande. Det synes jeg er ekstremt vigtigt, både for klimaet, men også for Danmarks fremtid. Grønne arbejdspladser. Voldsomt vigtigt. Så er det vigtigt, at vi fortsætter med at investere i vores uddannelsessystem, at vi fortsætter med at investere i vores velfærdssamfund, at vi sikrer, at den måde, vi uddanner de unge mennesker, også er en måde, som de kan bruge resten af deres liv. Altså, vi skal have nogle flere til at blive superheldige i den grønne omstilling ved at tage den faglærte uddannelse, som der er behov for at kunne lave den energiø, som jeg talte om tidligere. Så hele uddannelsesspørgsmålet, at få det rigtige mix imellem, hvad for nogle unge mennesker uddanner vi, hvad uddanner vi dem til, og hvad kan de så blive i fremtiden? Det er enormt vigtigt. Så synes jeg også, at når man kigger på verden omkring os, hvis man kigger på et Kina, som bliver stærkere, større, hvis man kigger på et Rusland, som bare i de senere dage, men jo i virkeligheden over en årrække, har opført sig stadig mere uacceptabelt, aggressivt. Vi så et Rusland, som i 2008 besatte dele af Georgien. Vi har set et Rusland, som i 2014 annekterede dele af Ukraine. Og et Rusland, som nu igen opfører sig grænseoverskridende aggressivt og har invaderet nu dele af Ukraine. Det efterlyser jo, at landene i Europa står sammen. Det efterlyser, at Danmark træder ind på scenen, hvad jeg i den grad mener, vi gør, ligger vægt på det europæiske samarbejde, men også ligger vægt på NATO-samarbejdet. Og den der stemme i verden, som man måske i en årrække havde tænkt,
Det der med verdensfreden, det er vist sikret. Vi kan vist godt læne os tilbage. Måske kan vi bruge færre penge på vores forsvar. Måske kan vi fokusere mere på os selv. Det tror jeg bare, man nok desværre må sige er slut. Der bliver behov for, at vi i fremtiden viser meget betydelig samling i NATO. Der bliver behov for, at vi viser samling i EU over for et Rusland, som optræder aggressivt. Og at vi i det hele taget, som de frie demokratier, vi er, bruger betydelig energi, betydelig mængde midler også i forhold til vores forsvar på at vise, at vi ikke vil acceptere, at den sikkerhedsorden, som har været i Danmark og i verden og i Europa, at den bliver ødelagt af aggressive, despotiske styre. Så jeg tror, at det udenrigspolitiske spørgsmål efter måske har fyldt mindre, kommer til at fylde mere. Og der er det vigtigt, at Danmark træder op og lægger vægt på vores alliancer. Det var en socialdemokrat, nemlig Hans Hedtoft, som fik os ind i NATO. Det var lige præcis på grund af et troende, det var hed Sovjet dengang, men Rusland i dag. Det var derfor, man klart valgte side, gik med demokratierne, gik med USA. Og det er grundlæggende set nogle af de samme udfordringer, vi står overfor i dag, nemlig et Rusland, som vil destabilisere Europa, og som vil underminere det sikkerhedssystem, som blandt andet Danmark, men en lang række frie demokratier i Europa, har nyt godt af. Prøv at tænke på, hvilken situation man havde haft i Baltikum, Estland, Letland og Litauen, hvis ikke man var gået NATO-vejen, hvis ikke man var gået den demokratiske vej, men havde var forblevet som en del af Rusland og Sovjet og havde vendt sig mod øst. Det er et meget godt eksempel og meget tankevækkende eksempel. Også nogle lande, som vi har været tæt på i Danmark og har spillet en aktiv rolle over for, hvordan deres valg af demokratisk vej, af vestlig vej, har gjort en kæmpe forskel for millioner af mennesker. Så udover, at vi skal styrke vores velfærd og sikre, at folk har, børn har lige muligheder, gennemføre den grønne omstilling, så tror jeg også, at det internationale perspektiv kommer til at fylde ganske meget. Så kunne jeg tale om en lang række andre emner. Hvis jeg skal nævne to yderligere, så har vi igennem en årrække skiftende regeringer haft et ansvar for at centralisere, altså for at lukke politistationer, lukke skoler, lukke en lang række velfærdsinstitutioner ude i de små lokalsamfund. Og den udvikling er gået for vidt. Vi har behov for at decentralisere. Vi rykker uddannelsespladser ud. Velfærdssamfundet skal være tilgængeligt i hele verden. I hele Danmark. Man skal kunne låne til en bolig, uanset hvor man bor. Der skal være arbejdspladser, uddannelsesmuligheder, velfærd, gode sociale sammenhænge, gode fællesskaber at være en del af, uanset hvor i Danmark man bor. Så den der decentraliseringsøvelse, som vi er i gang med i øjeblikket, er ekstremt vigtig. Og så noget af det, jeg nævnte før. Det her med, at vi uddanner verdens bedste sygeplejersker, vi uddanner verdens bedste skolelærer, vi uddanner kanondygtige socioassistenter, vi uddanner dygtige pædagoger. Bare for at give nogle eksempler. Vi uddanner rigtig, rigtig dygtige frontmedarbejdere, frontsoldater i vores velfærdssamfund. Men de får, tror jeg, mindre lyst til at gøre en forskel. Og jeg tror, de i høj grad er drevet af at gøre en forskel, hvis vi styrer dem for meget med regler. Jeg tror, vi skal prøve at træde skridt tilbage og så give noget mere faglig frihed til de mennesker, som jeg har enormt stor tillid til. Og det er ikke nemt, fordi når man sidder og siger noget om færre regler på et overordnet niveau, som jeg gør nu, så kan jeg næsten se jer derude sidde og nikke. Jeg kan næsten se fagbevægelsen sidde og nikke. Jeg kan næsten se kommunerne sidde og nikke. Jeg tror også på, at man gerne vil være med. Problemet er, at når vi for alvor begynder at sige, men så er det den regel, vi skal have væk. Så er det den regel, som ikke længere skal være der. Så begynder der at være forskellige interesser derude, som siger, den regel var vi faktisk lige præcis glade for. Så i forhold til afbureaukratisering, som det hedder med et fint ord, så er det nemmere, når man sidder her og taler om det generelt, og det er vanskeligere, når vi kommer til at skulle gøre noget specifikt. Desværre synes jeg, at tidligere regeringer har gjort sig skyldige i at tale for meget om det og handle for lidt på det. Vi forsøger i øjeblikket at bevæge os derhen, hvor vi rent faktisk handler. Det er vigtigt, men det bliver også enormt svært. Det var alt for langt et svar, men nu spurgte I jo selv, hvad jeg gerne ville have, vi brugte resten af vores regeringstid på. Og da jeg regnede med, at den bliver lang, så blev det også lidt et langt svar. Men tak for et godt spørgsmål. Så kigger jeg ned på skærmen her. Der er kommet et spørgsmål fra Michael. Så tager jeg lige en tår kaffe også her.
Michael, han spørger, hvad kan regeringen gøre for, at forældre til børn med psykiske problemer får hurtigere og bedre hjælp? Og det synes jeg er et godt spørgsmål, og desværre også et meget relevant spørgsmål, fordi vi har set nogle ventetider, som har været alt for lange. Og det betyder jo, at der er nogle familier, som bliver udsat for et alt for helt urimeligt pres, usikkerhed. Men det betyder jo også, at nogle af de børn og unge, der kæmper med psykiske problemer, får lov til at gå med dem ubehandlet i for lang tid, og dermed risikerer, at de rent faktisk bliver værre. Noget af det, vi kommer til at fremlægge, det bliver en 10-årsplan for psykiatrien, fordi vi har behov for at gøre mere for hele det psykologiske og psykiatriske system, så vi kan hjælpe flere bedre og hurtigere. Det er sådan meget specifikt et område, hvor vi har behov for at gøre mere. Noget af det andet, som er måske lidt mere kedeligt svar, men som også er et rigtigt svar, det handler jo om at sikre, at der ude i vores velfærdssamfund, psykiatrien i kommunerne faktisk er i midler til rådighed. Og der må man nok desværre sige, at den tidligere regering havde en lidt trist tendens til at faktisk skære i vores velfærdssamfund. Når man beskylder dem for det, så siger de, at vi skærer ikke, fordi vi har givet flere penge. Men det, man altid skal huske at gøre, det er at læse det med småt, fordi det er ikke nok bare at give flere penge sådan absolut, altså tallet, som vi sætter af til vores velfærdssamfund, er større i år, end det var sidste år. For man skal også se på, når vi bliver flere børn og flere ældre, så skal tallet jo ikke bare blive lidt større, nej, så skal tallet jo faktisk følge med den opgave, som også bliver større, når vi heldigvis bliver flere ældre og flere børn. Og det svigtede den tidligere borgerlige regering. Der fulgte man ikke med det, der hedder det demografiske træk. Det har vi fået vendt nu. Vi har faktisk lagt det dobbelte oveni. Og det betyder, at kommunerne har nogle bedre muligheder for at prioritere også familier, hvor der er nogle psykiske udfordringer. Så jeg tror, noget af det er økonomi, men der er også noget, der handler om, at vi mere specifikt i forhold til psykiatrien skal gøre mere. Og så har vi jo også lavet initiativer, som sikrer, at unge får bedre og gratis psykologhjælp. Det kan forhåbentlig også gøre noget. Udfordringen er jo selvfølgelig, at en ting er, at man stiller et tilbud til rådighed. Der skal også være nogle psykologer, som rent faktisk kan løfte opgaven. Og der tror jeg stadigvæk, hvis jeg skal være helt ærlig, at vi har et stykke vej endnu. Men det er en opgave, vi er opmærksom på, både i forhold til robotsarbejde, som handler om finansiering, men også mere specifikt. Men tak, Michael, for et rigtig godt spørgsmål. Jeg håber, jeg fik svaret nogenlunde på det. Så er der kommet et spørgsmål ind på sms, som lyder kort og godt, hvad er en rigtig socialdemokrat? Jeg synes, at en rigtig socialdemokrat er en, som har et hjerte og et hoved, som brænder for at gøre en forskel for dem, der har de største udfordringer. Et samfund skal kendes på, hvordan vi behandler dem, der har det sværest. Og derfor har det også historisk været sådan, at Socialdemokratiet har haft et særligt blik for at hjælpe dem, som har de største udfordringer. Jeg synes, et godt eksempel på en ægte socialdemokratisk mærkesag, som vi har fået igennem i den her regeringsperiode, på trods af, at mange sagde, at det var umuligt, så har vi fået indført Arnepensionen, som betyder, at de mennesker, der har haft de hårdeste arbejdsliv, de længste arbejdsliv, de faglærte og ufaglærte, som har ondt i knæerne af at være brolæggere, ligge de sten, vi andre går på nede i gågaden. De faglærte, som har haft tunge løft på vores bryggerier. De faglærte, som har knoklet på stilladserne, på byggepladserne. Nogle af de sygeplejersker, som har knoklet med tunge løft, også fra den gang, hvor sygeplejefaget involverede flere tunge løfter i dag. Det er nogle af de mennesker, som har været på arbejdsmarkedet længst, og som har haft de hårdeste jobs. Det er nogle af de mennesker, vi skal gøre en forskel for som socialdemokrater, og det er nogle af de mennesker, vi har gjort en forskel for med Arnepension, hvor man har fået mulighed for at trække sig tilbage med værdighed på et tidspunkt, hvor der stadigvæk er nogle kræfter i armene og kræfter i ryggen til faktisk at gøre en positiv forskel for sig selv og for sine børnebørn. Dengang vi sagde, at vi ville give en pension til dem, der var mest nedslidte, så sagde Lars Løkke og andre, at det kunne ikke lade sig gøre, det var umuligt. Det har vi bevist, at det kan faktisk lade sig gøre. Så det synes jeg er en socialdemokrat værdig at lave den slags ændringer.
tror også, jeg vil sige, at en socialdemokrat er en person, som er opmærksom på, på balancerne. Noget af det, som har kendetegnet Socialdemokratiet igennem de senere år, og særligt med Mette Frederiksen som, som formand, det er, at vi på udlændingeområdet er blevet bedre til at tale lige ud af posen om de problemer, der har været integrationsmæssigt. Jeg synes, og det er også et ansvar, jeg selv bærer, at vi tidligere har været for dårlige til at anerkende, at fejlslagen integration ikke handler om racisme for det danske samfund, men snarere handler om, ja, fejlslagen integration. Nogle udfordringer, vi har haft med islamister, nogle udfordringer, vi har haft med miljøet, med miljøer, hvor en konservativ opfattelse af religion har fyldt for meget, hvor kulturelle normer har betydet, at kvinder ikke er kommet på arbejdsmarkedet. Kulturelle normer, ofte rodfæstet islam, har rodfæstet i islam, har betydet, at kvinder er blevet kontrolleret, at unge piger ikke har kunne få lov til at bestemme, hvem de vil være kærester med, ikke har kunne få lov til at bestemme, om de kunne lave læsegrupper sammen med drenge, ikke har kunne få lov til at deltage i børnefødselsdag, altså at være ung og barn på helt almindelig vis. Vi har ladt stå til i for mange år i forhold til alt for høj kriminalitet fra nogle af de ikke-vestlige indvandrere, særligt de unge mænd, har haft for høj kriminalitetsstatistikker, har haft for høj kriminalitets... har begået for meget kriminalitet, har været for lidt på arbejdsmarkedet. Rigtig mange gør det godt, dem skal vi være glade for og rose, men der har været for store problemer. Der har vi tidligere som socialdemokrater været for dårlige til at sige, de her integrationsproblemer skal vi gøre noget ved. De her integrationsproblemer har rigtige ofre, fordi de her integrationsproblemer har jo ødelagt nogle af de tidligere velfungerende boligområder, hvor nogle af de danskere, der boede der tidligere, jo har oplevet, at alle navnene på postkassen pludselig ikke længere er danske, men er mellemøstlige. Det her er der fuldt nogle problemer med. Og tidligere var det sådan, hvis de danskere råbte op og sagde, det her det går altså ikke, det er os, der bærer konsekvensen for en fejlslagen integration, så har vi i for høj grad fra det politiske, men også fra Socialdemokratiet, haft en tendens til at lægge byrden og sige, jamen altså, tror du ikke, du kunne gøre det lidt bedre? Er det ikke bare et spørgsmål om, at det danske samfund ikke tager godt nok imod? Der har vi altså, synes jeg, over en årrække, fået placeret os et sted nu og fået taget livtag med de integrationsudfordringer på en måde, som vi står os ved, og hvor vi har fået klart sagt, at vi bliver nødt til at have nogle balancer her, som er i orden. Hvis man kommer her som flygtning, skal man i gang med at arbejde. Man skal have en fair chance, man skal ikke blive diskrimineret imod, men vi har en forventning om, at du arbejder. Vi har en forventning om, at du tager den danske kultur til dig. Vi har en forventning om, at du tager uddannelse, at du medvirker, at du er med, lige så vel som det omkringliggende samfund. Og det er nogle af de balancer, hvor jeg synes, at vi har fået indstillet det politiske kompas bedre, men hvor vi ikke altid har levet op til vores ansvar, og hvor jeg synes, at det i dag kendetegner en god socialdemokrat, at vi har en mere håndfast tilgang til de spørgsmål. Så synes jeg også, det kan være det sidste, jeg nævner, for jeg kunne nævne en lang række ting, som jeg synes, Socialdemokratiet gør godt. Jeg synes, noget af det, hvor vi som socialdemokrat har gjort den største forskel, det er i forhold til miljø og klima. Det var Socialdemokratiet, der havde den første miljøminister i Kampmann. Det var Svend Auken, der var socialdemokratisk miljø- og energi- og klimaminister i de 90'er, hvor vi for alvor fik sat miljøproblemer på dagsordenen, hvor vi kom i gang med at tale om problemerne ved drivhusgasser og ved CO2-udledning. Socialdemokratiet har historisk været det parti, der fik tingene til at ske på den grønne dagsorden, både i forhold til forureningsbekæmpelse, som faktisk var titlen på Miljøministeriet, før det kom til at hedde Miljøministeriet, nemlig Ministeriet for Forureningsbekæmpelse. Både miljødagsordenen og den dagsorden i forhold til den grønne omstilling, i forhold til klima, der har vi en stærk arv. Og hvis man er en rigtig socialdemokrat, så skal ens hjerte også banke for den grønne omstilling og banke for miljøet. Og så er det heldigvis sådan, at Socialdemokratiet, eller det at være socialdemokrat, det er ikke noget, man bliver født til. Det står ikke i ens fødselspapir, at du bliver socialdemokrater. Rigtig mange mennesker fødes i en socialdemokratisk familie, og det er jo positivt. Men Socialdemokratiet er et politisk valg, og noget, man vælger til, hvis man gerne vil
et samfund, hvor vi hjælper de svageste, hvor vi skaber et stærkere Danmark, et mere lige Danmark med lige muligheder til alle, men også et Danmark, hvor vi tager den grønne omstilling meget alvorligt. Og hvor kunne jeg tale længere om, hvad en rigtig socialdemokrat er, men skal vi ikke holde der? Så kommer der et spørgsmål på sms, som jeg faktisk har været i debat om i den her uge, så det er lidt sjovt, at jeg får lov til at snakke videre om det, nemlig spørgsmålet om Storebæltsbroen. Der står, skal Storebæltsbroen ikke bare være gratis? De andre broer kan vel også finansiere sig selv? Det er sådan, at Storebæltsbroen jo var et kæmpe infrastrukturprojekt, og derfor så bestemte man, hvilket jeg også synes var det mest fair, at dem, der kører på den, skal være med til at betale den. Det betyder jo også, at når svenske lastbilchauffører og andre udlændinge kører over vores Storebæltsbro og bruger vores infrastruktur, så er de også med til at betale. Det synes jeg faktisk er et meget godt princip. I flere omgange har man så udbetalt udbytte fra Storebæltsbroen, hvilket betyder, at gælden er blevet nedbragt i projektet langsommere, hvis ikke man havde gjort det. Det har vi gjort for at finansiere andre infrastrukturprojekter. Og det synes jeg faktisk har været ganske fornuftigt. Senest har vi gjort det med Danmarks historiens største infrastrukturaftale til 165 milliarder, hvor vi har investeret massivt i at binde Danmark bedre sammen. Nye jernbaner, støjafskærmning, de steder, hvor motorvejene larmer. Vi har investeret massivt i nye cykelstier, massivt i at udvide vejanlæg, hvor der er kø i dag, massivt i at forbedre sikkerheden på vejene, massivt i, at vi skal udlede mindre CO2, når vi transporteres, massivt i den kollektive trafik, som skal flytte flere fra bilerne over i den kollektive trafik. De investeringer, som gør Danmark bedre og mere konkurrencedygtig, gør, at vi kan komme hurtigere på arbejde, gør, at vi kan hente ungerne hurtigt, når vi er færdige igen, hjælper til den grønne omstilling. Det er et kæmpe fremskridt, som er gjort muligt af, at vi har penge i Storebælts puljen, om man så må sige, som vi har brugt til at investere der. Og det er også derfor, at vi ikke kan gøre Storebæltsbroen gratis. Jeg arbejder jo i København, men er valgt i Kolding, og derfor så er jeg meget hyppig bruger af Storebæltsbroen. Så jeg kunne godt ønske mig, at Storebæltsbroen var gratis. Men hvis jeg skulle love det her i aften, så ville jeg samtidig pålægge mig selv for det første at finde omkring 18 milliarder, som er den gæld, der stadigvæk ligger i projektet. Når jeg var færdig med at finde de 18 milliarder, så ville jeg skulle finde, jeg tror det er 7,8 milliarder, som Storebæltsbroen finansierer i den store infrastrukturaftale, som jeg lige nævnte. Når jeg så var færdig med det, så ville jeg årligt skulle finde et betydeligt millionbeløb på finanslovene for at sikre, at vi kunne investere i vedligehold af den nuværende Storebæltsbro. Og når jeg var så færdig med det, så ville jeg faktisk også skulle finde et betydeligt millionbeløb til Molslinjen. Fordi vi har det, der hedder en færgegaranti i Danmark. Vi har lovet hinanden, at der skal være flere alternativer i transporten imellem landsdelene. Og det vil sige, at færgegarantien betyder, at hvis vi gjorde Storebæltsbroen gratis i morgen, så vil det ikke længere være rentabelt for Molslinjen at drive Odden Aarhus eller Odden Grenå. Og det vil være en forpligtelse, som vil påfalde Storebælts AS, og dermed i sidste ende jo staten. Så jeg tror, der er en vis, eller man kan vel godt høre på det, jeg siger, tror jeg, at hvis man skulle gøre Storebæltsbroen gratis, hvad der indrømmet kunne være dejligt, så skal man finde et meget, meget stort milliardbeløb. Og alle partier skulle være enige om det, fordi alle partier i Folketinget står bag infrastrukturaftalen. Og det er også derfor, at det kunne være fristende at sidde her i aften. Jeg vil sikkert gøre mange mennesker glade, inklusive min egen familie, hvis jeg sagde, at nu gør vi Storebæltsbroen gratis. Men så længe jeg kan finde de midler, og det kan jeg altså ikke, så vil det også være usøgst af mig at sige, at vi gør Storebæltsbroen gratis. Og derfor så er det også lidt nedslående, men det er ærlige svar, og det alvorlige svar, det er, at Storebæltsbroen bliver ikke gratis, desværre. Så kigger jeg ned igen for at læse næste spørgsmål op. Det er kommet ind på sms, og det lyder: hvornår vil folkepensionister og førtidspensionister få mere udbetalt, nu hvor alt er steget? Det er jo sådan, at vores pensioner bliver pristalsreguleret. Og det vil sige, at når priserne på forskellige varer går op, og det gør de faktisk i øjeblikket efter en længere overrække, hvor vi ikke har oplevet inflation, som er det pæne ord for prisstigninger, så oplever vi nu faktisk første gang en inflation, eller ikke første gang, første gang i
i lang tid. Der vil være generationer nu, som ikke har oplevet inflation tidligere, som begynder at opleve det, altså opleve reelle prisstigninger. Men, som jeg sagde, når priserne stiger på varer, så regulerer vi også vores folkepension. Så der er en beskyttelse imod prisstigninger. I den tilsyn, vi så særligt har taget på grund af meget specifikke prisstigninger på varmeregningen, det er at sikre, at man kan få udbetalt et beløb, hvis man har en meget lille indkomst, hvad nogle pensionister har, og oplever, at ens varmeregning stiger meget kraftigt. En aftale, vi har lavet i Folketinget for bare et par uger siden. Så vi har øje for, hvordan forskellige samfundsudviklinger rammer forskellige grupper. Og det var et sted, hvor vi også ligesom lidt mere målrettet hjalp mennesker med små indkomster, blandt andet pensionister. Så har vi netop lavet en bred aftale i Folketinget med Enhedslisten, SF, Radikale, regeringen og Dansk Folkeparti og Kristendemokraterne, som hedder Danmark kan mere et. Og med den aftale, der afskaffede vi modregningen for pensionister. Og det betyder, at man ikke længere bliver modregnet, hvis eksempelvis ens partner, altså hvis man som pensionist er gift med en, der tjener penge, så bliver man ikke længere modregnet for den indtægt i sin pension. Eller hvis man selv tjener en skilling ved siden af pensionen, så bliver man ikke længere modregnet. Så der er faktisk en mulighed for, det er mange pensionister, der gør brug af, og tjene lidt ekstra ved siden af. Så det er også et sted, hvor vi har gjort lidt ekstra for landets pensionister. Så vil jeg sige, at noget af det vigtigste for mig i forhold til de ældre, det er i virkeligheden også, at vi sikrer, at ældreplejen er god, og at vi sikrer, at den er værdig. Det er ikke sådan, at vi bliver til tal eller standardprodukter, bare fordi, at dåbsattesten definerer vores, at vi bliver ældre. Så den der forskellighed, der er blandt ældre, er præcis den samme forskellighed, der er i alle andre aldersgrupper. Og det skal vores ældrepleje afspejle. Der skal være plads til individet, der skal være plads til det faglige skøn derude. Hjemmehjælperen skal have lejlighed til at vurdere, hvad har hr. Petersen faktisk brug for i dag? Er det noget andet end fru Jensen? Og hvis det skøn skal være der, og det skal det, så er det afgørende, at vi træder et skridt tilbage med vores regler og regulativer og giver et tilpas skøn. Og så er det, og det er måske et lidt kedeligt svar, men det dur ikke, at man gør som den borgerlige regering og ikke dækker demografien. Altså, at der ikke kommer flere penge med, når vi bliver flere børn og flere ældre. Og det er noget der, hvor Socialdemokratiet virkelig har vendt skuden og er begyndt at investere i vores velfærdssamfund igen. Så det er nogle af de initiativer, vi har til pensionister og førtidspensionister. Også selvom jeg desværre ikke kan love, at vi lige fra næste uge sætter pensionerne voldsomt i vejret. Så kigger jeg ned igen her. Prøver måske også lejligheden til at tage en kop kaffe her. Det er Birgitte, der spørger, om Socialdemokratiet går ind for at genopleve minkbranchen efter corona. Det synes jeg er et enormt godt spørgsmål. Og det berører jo en af de meget vanskelige opgaver, som den nuværende regering har løst. Nemlig at få Danmark godt igennem coronakrisen. Og selvom der er truffet mange vanskelige beslutninger, svære beslutninger, blandt andet beslutninger om at slå mink ihjel, så er det positivt, at Danmark er en af de lande i verden, på nogle undersøgelser, det land i verden, der er kommet allerbedst igennem coronakrisen. Både hvis vi kigger på økonomi, hvis vi kigger på, hvor mange mennesker, der er i arbejde, hvis vi kigger på vores sundhedssituation. Så de mange vanskelige valg, blandt andet mink, har været medvirkende til, at vi er kommet godt igennem krisen. Det, der så bliver spurgt til, det er, vil vi genopleve minkbranchen, når der ikke længere er en coronatrussel? Og det rigtige svar på det spørgsmål, det saglige svar, det er, at det beror på en konkret sundhedsvurdering. Da vi sidste gang skulle træffe beslutningen, der var meldingen fra vores sundhedsmyndigheder, at det ikke ville være forsvarligt. Og derfor så forlængede vi forbuddet med et år. Og det er jeg helt på det rene med, fra en beslutning, som gjorde mange mennesker ked af det. Men der lægger vi altså os op af den rådgivning, som vi får fra sundhedsmyndighederne. Jeg har lyst til også at tilføje, at når vi snakker mink i øjeblikket, så kan jeg godt opleve, at man måske fra
særligt nogle borgerlige politikers side har tendens til sådan at gøre det til en beslutning, som man fremstiller vi sådan to, fordi vi vil være onde ved minkbranchen. Intet kunne være mere forkert. Det er en historie forfalskning. Når vi træffede den meget voldsomme, svære beslutning om at slå mink ihjel, en beslutning, som jeg ved er gået hårdt ud over minkavlerne, minkavlernes familie og de lokalsamfund, hvor minkopdræt har fyldt meget, så gjorde vi det, fordi at vores sundhedsmyndigheder sagde, at der knyttede sig en alvorlig sundhedsrisiko til fortsat hold af mink i Danmark. Der var en bekymring i forhold til, om den voldsomme stigning i smitte, man så i minkbesætninger, den voldsomme smitteudvikling, man så i Nordjylland på grund af minkbesætningerne, at den dels ville komme ud af kontrol, og at der dels måske ville ske mutationer, som kunne bringe vaccineindsatsen i fare, fordi at der er så mange mink samlet et sted, og fordi mink er modtagelige for coronavirus, så siger det næsten sig selv, at når der er mange mink individer, som kan smittes et sted, at så stiger risikoen for mutationer, fordi mutationer i virus jo som bekendt sker, når virus springer fra det ene individ eller den ene mink til den anden mink. Så hvis den springer meget, så er der større chance for mutationer. Og det var det, der var sundhedsmyndighedens vurdering. Så har der efterfølgende været noget diskussion omkring den vurdering. Men jeg synes, man skal hæfte sig ved, at sundhedsmyndighederne står ved den vurdering og den, den risikovurdering, som var årsagen til, at vi traf det valg. Jeg har også bemærket, at der er nogle partier, som har kritiseret det valg. Mit håb er, at uanset om det havde været en socialdemokratisk regering eller en blå regering, så er mit håb, at enhver regering ville have haft det mod, som det også krævede, at træffe den beslutning. Fordi jeg mener faktisk, det er det, man kan kræve af politikere, at de også træffer nødvendige beslutninger, når det er beslutninger, som gør ondt. Og det gjorde minkbeslutningen. Ikke så meget på den der træften, men på de mennesker, som ved den beslutning jo blev påført nogle voldsomme konsekvenser, men konsekvenser, som altså var nødvendigt af hensyn til i sidste ende at redde liv. For det var det handlede om i forbindelse med coronakrisen. Så det vil altså være et spørgsmål om, hvad vi kan se ind i af sundhedsmyndigheder, altså hvad vi kan se ind i af sundhedsudfordringer i forbindelse med den beslutning, og i sidste ende nok også et spørgsmål om, hvad branchen selv siger i forhold til, om de mener, der er noget perspektiv. Og så er det jo også sådan, at der er udbetalt betydelige og retfærdige kompensation til de mennesker, som har mistet deres livsværk. Så mange af dem vil jo ganske givet have bevæget sig over i andre brancher, som konsekvens af, at de har fået en helt rimelig, men også betydelig kompensation, fordi vi blev nødt til at træffe den meget vanskelige beslutning dengang. Yes. Tungt spørgsmål, men tak for det alligevel, Birgitte. Så kigger jeg ned her til et spørgsmål fra Alex, hvor der står, hvis det stod til dig, skulle tandlæger så betales gennem skatten for alle? Det er faktisk et godt spørgsmål, og jeg synes, slagretningen på spørgsmålet er så god, at den jo faktisk peger tilbage på noget af det, vi lavede med vores sidste finanslov, hvor vi gjorde tandlæger gratis eller skattebetalt for unge mennesker. Jeg kan da godt, også for at svare på Alex' spørgsmål lidt mere direkte, jeg kan da godt synes, det er lidt mærkeligt i virkeligheden, at hvis jeg brækker et ben, så er det noget, som I derude gladeligt er med til at betale over skatten. Hvis jeg knækker en tand, så skal jeg selv betale i givet fald sammen, eller muligvis sammen med mit forsikringsselskab, men altså det er en privat ting i virkeligheden. Det synes jeg egentlig er lidt skævt. Og derfor er jeg også rigtig glad for, at vi fik givet den mulighed for betalt tandlæge til vores unge mennesker. Særligt er jeg glad for, at vi gjorde det til unge mennesker, fordi vi kan se, at mange unge mennesker faktisk springer tandlægen over i de der år imellem 18 og 25, hvor man er for mange vedkommende under uddannelse og ikke har så mange penge. Og det er faktisk rigtig skidt, fordi de tandproblemer, man har i den periode, er måske små, men de kan så til gengæld også forblive små, hvis man behandler dem. Hvorimod, hvis man ikke går til tandlægen en længere periode, så kan de blive til noget dyrere og noget større problemer. Og det er jo noget rigtig skidt. Så jeg er glad, at vi tog det initiativ. Men så for at svare på spørgsmålet, og det er jo det bliver lidt tungt at være socialdemokrat, fordi at jeg sidder ikke bare og lover ting, jeg ikke samtidig kan realistisk finansiere. Og jeg kan ikke
realistisk finansiere, at tandlæge bliver gratis for alle. Og derfor kan jeg heller ikke sidde og sige, at det sker, eller at det er en god idé. Jeg kan godt principielt synes, at det er egentlig lidt mærkeligt. Men det bliver udsøgst at sidde og sige, at jeg synes, at tandlæge skal være gratis for alle i morgen, hvis ikke jeg kan pege på, hvordan jeg vil finansiere det. Og det kan jeg altså ikke. Men vi var i stand til at pege på et altså finansiering til et vigtigt skridt i den retning. Nemlig det skridt, der sikrede, at unge mennesker, som er nogle af dem, der ikke går til tandlæge, faktisk fik mulighed for at komme til tandlægen, uden at de skal betale for det. Det synes jeg var en vigtig politisk sejr, som vi fik sammen med støttepartierne i forbindelse med vores finanslov. Tak for spørgsmålet, Alex. Så kigger jeg ned her igen. Er anklagerne for landsforræderi politiske eller retslige? Og jeg tænker her, at der tales om det, man kalder FE-sagen. Og det er en sag, som jeg ikke vil gå noget særligt ind i, fordi det er en sag for anklagemyndigheden, og jo også en sag, som er hensyn til rigets sikkerhed, en sag, der ikke er offentlighed om. Men det er klart, at alle anklager, der rejses i Danmark, og det vil sige også den her anklage, er retslig og baseret på jura. Og jeg kan egentlig godt blive, med respekt for Jesper, en lille smule i tvivl om han kender til Danmark, når man spørger om den slags. Fordi i modsætning til andre lande, hvor der ikke er styr på retssikkerheden, hvor der ikke er demokrati, hvor der er korruption og andre problemer, så har vi i Danmark en bomstærk tradition for retssikkerhed, for demokrati, for frihed for den enkelte, for et upolitisk retssystem, altså magtens tredeling, hvor det er mig som folketingspolitiker, der laver lovgivningen, hvor det udførende i forhold til lovgivningen er regeringen, og hvor den dømmende magt er domstolene. Det er åbenlyst for enhver, at det er en tradition, som er stærk i Danmark, som gælder den nuværende regering, og mit svar ville have været præcis det samme, hvis jeg havde siddet her som socialdemokrat, og det havde været en blå regering. Vi har en stærk tradition for magtens tredeling, og derfor er svaret på det her spørgsmål også entydigt. Det er selvfølgelig retsligt, og hvis man har et kendskab til den meget stærke danske demokratiske tradition, så ville svaret på det spørgsmål også give sig selv. Yes. Så kigger jeg ned igen. Og et nyt spørgsmål på sms, som er et super godt spørgsmål og et svært spørgsmål. Hvorfor er I imod, at reklamer skal være en tilvalgsordning i stedet for et fravalg? Det er faktisk ikke helt rigtigt, at vi er imod det. Sandheden er, at vi ikke har besluttet os endnu i Socialdemokratiet. Og er det nu ikke lidt sådan lidt en kujonagtig holdning? Nej, det mener jeg faktisk ikke, det er. Fordi når vi laver lovgivning, skal vi gøre det ordentligt. Det, der er situationen i dag, det er, at vi har en meget velfungerende nej-tak-ordning. Altså, man har mulighed for, hvis man ikke ønsker at modtage reklamer, at sige nej tak til reklamer. Det er en ordning, jeg eksempelvis selv bruger. Jeg får ikke læst de der reklamer, og derfor har jeg sagt nej tak. Og derfor får jeg dem heller ikke i min postkasse. Det er jo et system, som jeg faktisk har taget noget tid at gøre alle danskere opmærksom på, og få til at være velfungerende. Det synes jeg er et argument for at holde fast i et system, som folk faktisk kender og bruger. Et velfungerende nej tak til reklamer. Så er der et andet element i skiftet, eller eventuelt skifte fra nej tak til ja tak, nemlig at vi skal sikre os, at det er lovmedholdeligt i forhold til konkurrencesituationen, altså og i forhold til nogle regler, som kommissionen EU regulerer. Og derfor har Erhvervsministeriet spurgt EU-kommissionen, om det her det er juridisk inden for skiven. Og det er klart, at før vi forholder os til det i Folketinget, så skal vi sikre os, at vi ikke bryder nogen EU-regler. Så inden vi vejer fordele og ulemper op, skal vi have fat i EU for at sikre os, at det er inden for grænsen. Okay, når vi så har sikret os det, og det bliver så kommet svar på fra kommissionen, så skal vi lave en afvejning. Og et argument, der taler imod at ændre det, det er, at vi har et velfungerende nej-tak-system. Og det vil tage tid at udbrede kendskabet til et nyt system, som er et ja-tak-system i stedet for. For at ændre det til et ja-tak-system, der vil givetvis tælle nogle miljø- og klimamæssige argumenter. Hvis man bruger mindre papir, vil der være mindre affald. Hvis man bruger mindre papir, vil der givetvis også være en mindre CO2-udledning.
Dog skal man selvfølgelig være opmærksom på, at hvis virksomheder ikke reklamerer på papir, så vil de formentlig reklamere på andre måder. Og der er jo også CO2-udledning forbundet med eksempelvis at have aktivitet på nettet. Så man skal have vejet op imod hinanden og have kigget grundigt på, hvad er eventuelle miljøgevinster. Men det er klart, hvis der er store miljøgevinster, så skal man selvfølgelig tage det ind som et argument for at gå over til en ja-tak-ordning. Så er der et andet argument, som jeg blandt andet har været ude og diskutere i den her uge, og et argument, som nogen måske har hørt mig fremføre, nemlig forholdet til, eller hensynet til ugeaviser og lokalaviser. Og så vil nogen måske spørge, hvorfor pokker sidder du og taler om ugeaviser og lokalaviser, når det vi taler om, det er reklamer. Og det gør jeg, fordi at ugeaviserne har lagt deres forretningsmodel an på den her nej-tak-ordning, som de jo har været vant til i mange år. Den nej-tak-ordning betyder, at der er en vis andel af danskerne, som modtager reklamer, og som jo har valgt ikke at have en nej-tak-ordning, men som modtager reklamer, givetvis fordi de gerne vil have dem. Det antal danskere skal så have de reklamer sendt ud, og med den udsending, der kommer også mange af vores ugeaviser og lokalaviser. Og hvis den mængde af reklamer, der kommer, går ned, eksempelvis som en konsekvens af, at folk ikke ved, at man skal tilfælde sig ja-tak-ordning, hvis man rent faktisk ønsker at modtage reklamer. Hvis den mængde af reklamer går ned, så er det i højere grad ugeaviserne og lokalaviserne, som skal betale for distributionen, altså betale for omdelingen. Og det vil faktisk betyde, siger ugeaviserne, at vi kunne risikere, at mange af vores ugeaviser og lokalaviser lukker. Og det synes jeg faktisk er et ret tungt argument, og i hvert fald noget, man skal forholde sig til i den her diskussion også. Fordi er ugeaviserne vigtige? Kunne man ikke bare læse Berlingske eller Information eller Politikken eller Kristeligt Dagblad i stedet for? Nej, det kunne man faktisk ikke. Jeg har ikke noget mod de andre aviser. Men de aviser, som skriver noget om, hvordan det går med stadionplanerne i Kolding for eksempel, eller hvordan det går med den lille fodboldklub, som er den klub, som du bor lige i nærheden af, eller hvordan det går med udbygningen af den havn, som du bor i nærheden af, eller hvordan det går med den miljøudfordring, som du bor nabo til, eller hvordan det går med den gågade, som du handler på. De der lokale spørgsmål, det er jo ikke spørgsmål, som TV2, DR og de store aviser beskæftiger sig noget særligt med. DR gør det selvfølgelig i kraft af deres lokalstationer, TV2 har også deres regioner, men rigtig meget af det lokale, som jo i virkeligheden er noget af det, som binder os sammen lokalt, det kommer altså i vores ugeaviser. Så jeg vil holde på, at hvis vi fjerner levegrundlaget, det økonomiske grundlag for vores ugeaviser, med et pennestrøg, så vil vi faktisk gøre os skyldige i at gøre betydelig vold på den demokratiske samtale og på lokaldemokratiet. Og det synes jeg vil være et kæmpe problem. Så jeg synes, vi skal opveje de der argumenter imod hinanden, før vi tager endelig stilling. Og jeg har været i debatten, og der er nogen, der har sagt til mig, jamen det her er ikke bare et nemt spørgsmål, ikke bare at komme i gang. Det synes jeg ikke, det er. Jeg synes faktisk, det er et svært spørgsmål, fordi særligt de der ugeaviser, de er bare, mener jeg, enormt vigtige for den lokale samtale, for de lokale spørgsmål, for nogle af de her ting, nogle af de her forhold, de der, altså sådan, hvor er der problemer hen i den lokale daginstitution? Hvor går det godt hen i det lokale butiksliv? Altså de der spørgsmål er bare spørgsmål, som for rigtig mange mennesker, også for mig selv, er enormt vigtige. Og dem kan man altså ikke finde andre steder. Så vi risikerer at svække nogle af de her lokale samfund, de lokale fællesskaber, det lokale demokrati, den lokale samtale, som jeg synes er helt vildt vigtigt, hvis vi lige med et pennestrøg ændrer en tilvalgsordning. Så før jeg er klar til at sige, ja, vi skal gå fra nej tak til ja tak, og før vi fra regeringens side og i Socialdemokratiet har besluttet os for, om det er en god idé, så skal der ske en afvejning af de her hensyn. Og jeg vender mig måske tilbage til det der med, hvad det vil sige at være en god socialdemokrat. Jeg synes også, det handler om ikke bare at løbe efter den første og den bedste dagsorden, men faktisk forholde sig til, hvad er der af dilemmaer i et spørgsmål. Og nu har jeg åbnet op for nogle af dilemmaerne, og hvis jeg kommer igen på et tidspunkt, så vil jeg meget gerne sige noget om, hvor vi så endt hen i den diskussion. For selvfølgelig skal der tage stilling på et tidspunkt, men først skal vi altså have afklaret, om det juridisk er inden for skiven eller uden for skiven. Og det er EU-kommissionen, der skal forholde sig til det i første omgang. Så ja, om ikke et klart svar, så i hvert fald en forklaring af, hvor vi står ind på det spørgsmål, og hvad det er for nogle dilemmaer, vi skal forholde os til.
Nu kan jeg mærke, at min stemme er ved at være ro, og jeg tænker måske også, at der er nogle af jer derude, der har behov for at få en pause fra mit talende ansigte, og måske også få mulighed for lige at gå på et lille hus, eller få en kop kaffe, eller hente et stykke chokolade til aftenskaffen, hvis man har den luksus at kunne tilbyde sig selv det. Så jeg tænker, at vi holder en kort pause, og så vender jeg tilbage til spørg direkte i anden halvleg om en 3-4 minutter. Tak fordi I så med her den første time. Vi ses om lidt. Nu håber jeg, I fik strakt ben og fyldt op i kaffekoppen, hvis det var nødvendigt. Jeg fik i hvert fald selv hentet friske forsyninger. Og så tager vi en time mere med spørgsmål til mig. Jeg hedder Christian Rabia Madsen og er politisk ordfører for Socialdemokratiet. Og spørgsmålene kommer hernede på skærmen til mig, så jeg kigger ned og læser et spørgsmål op. Har du haft et arbejde ud over politik? I dag uddanner man sig til politiker. Er du enig i, at praktisk erfaring er vigtig? Ja, altså hvis jeg skal svare på mig selv først, så har jeg... jeg har i virkeligheden... jeg var i den årgang der, som led under, at vi... og det var fornuftigt i øvrigt, men ændrede reglerne sådan, så børn ikke kunne arbejde. Så jeg, da jeg var sådan lige ved at blive 10 år som barn der, så ændrede man grænsen til, hvornår man kunne få et frikort til 13. Jeg kan huske, hvor rasende jeg var. Så sådan i min helt barndom eller ungdom, der har jeg altid haft alle mulige jobs, og har altid sådan været meget optaget af at være på arbejdsmarkedet og tjene mine egne penge. Og jeg bliver faktisk lidt bedrøvet, når jeg ser nu, at nogle steder, eller helt generelt ser, at der er færre unge mennesker, som har et fritidsjob. Så hvis jeg skal give en lidt sådan moralsk opsang, så vil det være, at der er tre ben i et hvert ungdomsliv. Det er skolen, uddannelsen, det er fritidsaktiviteter, gerne selv som frivillig og træner og leder, og så er det at have et ungdomsjob. Det synes jeg er ekstremt vigtigt. Men jeg tænker, at det der spørgsmål her er, om jeg selv har haft et fuldtids voksenarbejde, og det har jeg. Jeg har været konsulent i det private erhvervsliv, rådgivet en række af også Danmarks største virksomheder. Et arbejde, jeg var glad for. Og så har jeg været embedsmand i en jysk kommune, hvor jeg arbejdede som udviklingskonsulent og rådgiver, og også lavede sagsbehandling i en kommune under en teknisk chef. Og man kan jo ikke have alle erfaringer i verden, men jeg er i hvert fald glad for, at jeg både har erfaringer fra et privat arbejdsmarked, hvor bundlinje tæller og hvor resultater tæller i forhold til økonomi, og at jeg har prøvet at arbejde i et politisk styret system og i den offentlige forvaltning, hvor der er nogle krav til kvalitet og proces og politiske hensyn og saglige hensyn, som er det afgørende frem for økonomi. Så jeg har noget erfaring fra begge verdener at trække med ind. Så bliver der spurgt om det er vigtigt at have et arbejde. Ja, det synes jeg jo altid, det er. Men jeg tror også, vi skal lade være med sådan at... der er jo masser af dygtige politikere, som har været politikere fra en meget ung alder. Og jeg synes, det er... jeg synes, det er lidt skamligt, når man sådan siger, at de har uddannet sig til at være politikere, eller at det er ligesom et problem, de er der. Altså, prøv at høre her, venner. Vi lever i et meget åbent demokrati. Det vil sige, at hvis man har lysten, energien, så kan man stille op til Folketinget, eller til Regionsrådet og Byrådet. Det vil jeg opfordre alle til at gøre. Og de er gode mennesker fra Venstre og Konservative, Dansk Folkeparti, SF, Enhedslisten, Radikale Venstre, der stiller op og får stemmer og kommer ind. Det er faktisk nogen, der har gjort sig fortjent til det. Og ikke sådan fortjent i en sådan... de har ikke været for en dommer eller for et panel. De har faktisk gjort sig fortjent til det helt konkret i kraft af, at nogen har stemt på dem. Så vi har lige præcis de politikere på Christiansborg, lige præcis de politikere i byrådet, lige præcis de politikere i regionsrådet, som I har stemt på. Og derfor så... skal man være lidt fræk, så får man de politikere, som man har fortjent, fordi man får de politikere, som man har stemt ind. Og jeg synes, at det er vigtigt, at vi har politikere, som repræsenterer aldre, forskellige professioner, og
forskellige landsdele, begge køn, forskellige uddannelsesniveauer. Og jeg tror ikke, jeg sådan egentlig mener, at vi har et aldersproblem. Der har vi i virkeligheden både unge og gamle. Vi har en udfordring i forhold til kønsbalancen, og vi har en udfordring i forhold til at tiltrække mennesker med en kortere uddannelse eller en faglært uddannelse. Og så har vi nok også problem med at tiltrække folk fra de øvre løntrin af erhvervslivet, fordi de nok vil opleve, at det at være politiker er mindre vellønnet, end at være i toppen af erhvervslivet. Så jeg synes ikke, man sådan skal skælde ud over, at der er nogen unge mennesker, som er i politik. Jeg synes, man skal glæde sig over, at de gider. Jeg synes, det der er vigtigt, er et mere overordnet perspektiv, som handler om, at vi får repræsenteret mange grupper, fordi vores demokrati er bedst, hvis det afspejler befolkningen. Og der er nogle skævheder, som jeg var inde på, men jeg synes ikke, at altså, vi har ikke for ungt et folketing, hvis man spørger mig. Det synes jeg faktisk ikke, vi har. Det vigtige er, at vi har repræsentanter fra forskellige grupper. Og ideen om, at en politiker har alle erfaringer i sig, er jo naiv. Altså man får jo, man kan have 5 års, eller 10 års, eller 20 års erfaring fra arbejdspladser, eller arbejdslivet, men man vil jo aldrig have alle erfaringer alligevel. Så uanset hvad man kommer fra, vil man jo som politiker være tvunget til at skulle sætte sig ind i situationer, som man ikke kender fra den virkelige verden. Så ja, beklager venner, I har de politikere, som I har fortjent. Men det er vigtigt, at vi får rekrutteret bredt, sådan så vi får et folketing og byråder og regionsråd, som afspejler befolkningen. Det synes jeg er vigtigt. Så kigger jeg ned igen. Her vil S indrømme, at folkeskolereformen var og er en fiasko, og hvordan vil I arbejde for, at den skal blive bedre nu for eleverne? Jeg synes ikke, det var en fiasko. Jeg synes, at de tanker, der lå, som handlede om, at man skulle have mere praktisk arbejde ind i undervisningen, at folkeskolen skulle være bedre i forhold til at få nogle af de drenge, typisk, som synes, det var lidt træls at sidde ned, til at finde en ny glæde ved folkeskolen, ved at bevæge sig noget mere. Jeg synes faktisk, der er rigtig mange gode tanker i det. Men vi må erkende, at det ikke alle steder er gået godt nok. Og det er jo også derfor, at jeg tror ikke, folkeskolen har brug for, at vi laver en ny kæmpe reform, kaster alt op i luften. Jeg tror, der er behov for, at vi laver ændringer de steder, hvor vi kan se, at der er behov for at lave ændringer. Derfor diskuterer vi i øjeblikket blandt andet skoledagens længde, indholdet i skolen. Og det er nogle diskussioner, som jeg synes er meget vigtige. Men jeg synes ikke, man sådan med så ligesom kan slå ud med armen og sige, at folkeskolereformen var en fiasko. Der var noget, der fungerede, og der var noget, der fungerede mindre godt. Og så skal vi rette til hen af vejen. Så var der jo også den udfordring, tror jeg, man kan sige, at folkeskolereformen blev koblet meget tæt med en ændring af lærernes arbejdstid. Og det betød nok, at mange lærere var rimelig skeptiske over for regeringen. Og det har taget noget tid, tror jeg, for de partier, som var med i folkeskolereformen, at få vist lærerne, at vi arbejder i samme retning. Og det synes jeg efterhånden, vi er nået hen til. Men vi skal have lærerne med, når vi skal lave en bedre, både lærere, elever og børn med, når vi skal lave en bedre folkeskole. Ja, nu får jeg et opkald her. Hvem har jeg med? Det er Carsten. Goddag, Carsten. Har du et spørgsmål? Ja, det har jeg da. Jeg har lige været ringet op af en, der sagde, at han ville stille mig igennem, når han var klar. Ja, men du er igennem nu. Jeg hedder Christian og er politisk ordfører og sidder her og kigger ind i kameraet, så kigger måske ikke ud på dig her lige, mens vi taler. Ja, vel, jeg skruer lige ned for mit fjernsyn, så. Det er super. Godt. Jamen, det var angående de reklamer. Ja. Jeg synes, det er rigtig fint, at vi får gjort noget ved det, for det er jo helt tørbeligt, at vi har 1000 tons reklamer, der bare ryger ud og bliver brændt af hver uge, og som sviner luft og forurening og hvad ved jeg. Men jeg kunne godt tænke mig en ting mere, og det var alle de firmaer og butikker, der nu sender reklamer ud med tilbud og ting og sager. Der synes jeg, det ville være dejligt, hvis det endelig regeringen sagde, når I sender sådan en avis ud, så skal de der reklamer, de skal være eller vare en uge, fordi
Der kender jeg jo, at så er der jo tilbud, som er der om mandagen, og hvad det så om tirsdagen, og at går om onsdagen, og så kører der i tusindvis af biler tre gange hen til den butik, for at købe det, de ville have købt af én gang, hvis de kunne få det. Carsten, det var et spørgsmål. Ja, det tror jeg, for jeg synes, det er et godt input, og uanset om vi laver en ny ordning på, på vores reklamer eller ej, så er det i hvert fald helt fuldstændig afgørende, at vi generelt får nedbragt vores affaldsmængde. Ja. Danmark er virkelig gode til at gå forrest i den grønne omstilling, men vi har faktisk en lidt kedelig track record. Vi har lidt kedelige tal på mængder af affald. Og der skal vi jo altså være bedre til, og det er fordi, vi har haft et varmesystem, hvor vi har brugt vores affald fornuftigt til at brænde af, og så skabe varme på den måde. Og det var rigtig godt, da vi gjorde det. Det var en god anmeldelse af vores affald. Men nu er vi jo i en situation, hvor vi faktisk ikke behøver at brænde det af for at få varme. Nu kan vi få biomasse og grøn strøm fra vindmøller, og hvad ved jeg. Okay. Så vi skal nedbringe vores affaldsmængde. Det ligger helt fast. Og så tror jeg, Carsten, at... jeg tror alle sammen, vi har oplevet det der med at modtage en reklame for et eller andet lækker stykke kød eller en ny løbet-t-shirt, eller hvad ved jeg, vi godt kunne tænke os. Og så kommer man ned i butikken, og så gælder tilbuddet ikke lige den dag, man kommer derned. Nej, det var først i morgen. Ja, præcis. Og det er for at sige det på jævn jysk, jo rimelig træls. Men jeg må nok også sige, at der tror jeg, vi skal håbe på, at der er nogle butikschefer, der lytter med derude, fordi det er vist noget af det, hvor markedet selv skal regulere sig. Det er i hvert fald ikke noget, vi sådan lige umiddelbart kan bestemme, tror jeg, fra Christiansborg. Men butikkerne derude, de har et ansvar der, synes jeg. Vi er jo, hvor meget det sviner at køre i biler og så videre, så hvad, så derfor mener jeg, at det er jo tørpligt, at man ligger og kører hen i en butik tre gange for at få det samme, som man ville have købt første gang, hvis man kunne få det. Jamen, jeg er helt enig. De burde være bedre til at... Og mærke, hvornår deres reklamer gælder, synes jeg. Ja, okay. Jamen, tak for det, at det kom igennem, og så håber jeg, at der er nogen, der tager det op. Jamen, tusind tak, Carsten. Tak for spørgsmålet. Det er hyggeligt at tale med dig. Det er i orden. Hej, hej. Hej. Så kigger jeg ned her på et spørgsmål på sms, hvor der står, kommer der flere redningspakker til sygeplejerskerne? Det kræver måske lidt den for historie eller forklaring, at i forbindelse med årets finanslov, så lavede vi en midlertidig corona-vinterpakke, som ikke gik til sygeplejerskerne, men som også gik til sygeplejerskerne, fordi det gik til hele sundhedsvæsenet. Og det var en pakke på 1 milliard, hvor vi anerkendte og jo kunne høre, at der blev bare løbet for stærkt ude på vores hospitaler. Der var dels afvikling af pukler fra sygeplejekonflikten, og der var dels pukler fra corona. Så vi havde behov for at sætte nogle ekstra penge af til at få lavet nogle flere operationer, få afviklet pukler, få kommet godt igennem den der vinter, hvor der har været tryk på som konsekvens af corona. Og derfor så lavede vi en pakke direkte, ikke til sygeplejerskerne, men til sygehusene, specifikt den branche, for der var behov for at gøre noget. Det vi står overfor nu er en anden situation. Der er ikke længere det samme pres på grund af corona. Vi er årstidsmæssigt et sted henne, hvor corona kommer til at fylde mindre. Så jeg ser ikke for mig, at man laver den slags sådan redningspakker eller sådan indsprøjtninger i systemet. Nu synes jeg, og nu mener regeringen, at det i højere grad handler om at få taget en diskussion af og få taget beslutninger, som mere grundlæggende bringer vores sundhedsvæsen et bedre sted hen. Vi har blandt andet foreslået, at nogle af de behandlinger, som ikke behøver at ligge på supersygehusene, men som kan ligge ude lokalt, kommer ud og ligger på nærhospitaler, nye nærhospitaler, sådan så vi får adgang til bedre og flere behandlinger tæt på, hvor vi rent faktisk bor. Der er en lang række andre spørgsmål, som også skal afklares, men altså få et bedre, på et mere generelt niveau, et bedre sundhedsvæsen. Så er det jo sådan, at vi har sagt, ud over den redningspakke, som du refererer til på sms der, at de ekstra udgifter, der er som en konsekvens af corona, dem skal regionen ikke ud at finde. Dem dækker vi centralt fra statslig side. Så de ekstra udgifter, der har været, vil blive dækket fra statslig side. Så det kommer altså ikke til at betyde en dårlig sundhed og sundhedsbehandling. Men der er stadig efterslæb, som skal klares derude. Men altså ikke flere akutte ting,
nu skal vi til at arbejde lidt mere i dybden, lidt mere grundlæggende med vores, med vores sundhedssystem. Ja. Så kigger jeg ned igen for at få et spørgsmål. Der står i parenteser nede på skærmen i forlængelse af reklamespørgsmålet. Kunne man så ikke gøre aktiv dødshjælp til et aktivt fravalg i stedet for et tilvalg? Det mener jeg ikke, man skal gøre. Altså, aktiv dødshjælp er et dybt etisk og personligt spørgsmål, som bestemt ikke skal være et aktivt fravalg. Det mener jeg vil være okay. Jeg får lige at vide her i min øresnegl, det var en fejl i spørgsmålet. Så prøver lige at kigge ned igen og vende tilbage. Kunne man ikke gøre organdonation til et... Spørgsmålet lyder, kunne man ikke gøre organdonation til et aktivt fravalg i stedet for et tilvalg? Jeg synes, det er et bedre spørgsmål end det andet. Men stadigvæk vil mit svar være, at organdonation er noget, som er så dybt personligt, både for os selv, og der vil jeg opfordre alle til, at man får taget stilling til organdonation, før det eventuelt kan blive relevant. Men det kan både være et meget vigtigt etisk spørgsmål for os selv, når vi træffer valget, men hvis ikke vi selv får det truffet, hvad jeg synes, vi skal gøre, hvis ikke vi selv får det truffet, så bliver det jo et vanskeligt spørgsmål for de pårørende, som skal træffe det i en situation, hvor de står i en meget vanskelig og trist situation, fordi det jo træffes, når folk er uden chancer for at vende tilbage til livet. Og det er, mener jeg, ikke et spørgsmål, som ligesom kan sammenlignes med spørgsmålet, om man ønsker at modtage Nettoavisen. Det er et dybere liggende spørgsmål, hvor vi altså skal sige, at der skal faktisk tages aktiv stilling. Men jeg synes, man skal tage stilling, og jeg synes, at vi skal gøre mere alle sammen. Jeg kan godt nu ved at sige det, men jeg synes egentlig også, man godt må, hvis man har lidt dybere at snakke med sin hustru, eller sine forældre, eller sine venner, få spurgt, om de har taget stilling til organdonation. Man kan jo selv gå ind og gøre det, hvis man mangler, og sådan få spurgt til sin nærmeste omgangskreds, om folk har taget stilling. Det er noget, vi bør gøre alle sammen, og også gøre vores nærmeste pårørende den tjeneste, at hvis de skulle stå i den ulykkelige situation, at de skulle forholde sig til det på vegne af os, at man så har truffet det vanskelige valg for dem. Jeg tror, alle, der kender nogen, som har modtaget organer, de ved, at det er en livreddende gave, man kan give i den situation, hvor man ikke længere selv har nogen glæde af sine organer. Og derfor vil jeg selvfølgelig også opfordre til, at man får truffet valget. Ja. Så kigger jeg ned igen. Kan de unge hjælpes, så de kan studere uden at skulle arbejde? De får så lav en SU, som knap dækker boligudgifterne. Det er jeg faktisk ikke enig i, at de gør. Vi har i Danmark en af de mest lukrative studiestøtteordninger i SU, noget land i verden har. Jeg tror, mange derude vil have prøvet at have rejst i udlandet og i lande, hvor der ikke er et velfærdssamfund. Og faktisk, noget af det, som typisk har jeg i hvert fald oplevet, hvis man taler med amerikanere, giver dem sådan det mest vilde udsigt, ansigtsudtryk, det er, hvis man forklarer dem, at i Danmark har vi så godt et velfærdssamfund, at når du læser, så skal du punkt 1 ikke betale for din uddannelse, og punkt 2 ikke alene kan du uddanne dig gratis, du får faktisk også penge for at uddanne dig. Det er virkelig et for mange mennesker, der ikke lever i et velfærdssamfund, en helt vild oplevelse at høre om et samfund, der er så godt, at vi har det system. Så jeg er ikke tilhænger af højere SU. Jeg synes, vi har et godt system. Jeg har selv været glad for det, da jeg læste også uddannelse. Vi har også gjort det muligt nu at arbejde mere ved siden af studiet, sådan så man kan få dækket ekstra udgifter, hvis man vælger at bo meget centralt i de store byer. Vi har mulighed for SU-lån ved siden af. Så helt generelt synes jeg, at vi har et system, hvor de studerende, i modsætning til mange andre lande i verden, har rigtig gode muligheder for at tage de uddannelser, som vi gerne vil, og som også er en fordel for vores samfund. Og jeg er glad for vores system, fordi det er med til at give lige muligheder. Det er ikke din eller din forældres pengepunkt, der skal afgøre, om du skal være socioassistent, ingeniør, sygeplejerske, folkeskole eller noget helt fjerde. Du kan faktisk træffe det valg, du vil, velvidende, at uddannelsen er gratis,
og du får faktisk støtte under uddannelse. Jeg synes, det er et godt system, vi har. Så kigger jeg ned igen. Synes du, der er for mange spindoktorer? Spørger Lise om. Jeg tror, at spindoktorer har et lidt dårligere navn, end de måske i virkeligheden fortjener. Hvis man ser tv-serier eller læser aviser, så kan man nogle gange få sådan et billede af, at spindoktorer er nogen, som går sådan og fifler lidt med tingene eller snyder offentligheden. I virkeligheden så oplever jeg, at en spindoktors eller en særlig rådgiver, som vi jo kalder dem i dagligtales, vigtigste opgave, det er at sikre, at det ministeren gerne vil, og det er jo så det, demokratiet gerne vil, og det er i sidste ende, det som et flertal i befolkningen gerne vil, det rent faktisk også kommer igennem i systemet. Vi har virkelig dygtige embedsværk derude, men det er også vigtigt, at embedsværket bliver mødt af en minister og en særlig rådgiver, som siger, at den politiske retning er den her retning. For den eneste måde, vi kan få demokratiet til at virke på, det er ved, at ministeren faktisk over for sit embedsværk kan få fortalt, hvad er den politiske retning. Og når man laver lovgivning, så skal man være vide derude, at det er ikke noget med, at der sidder en minister på et kontor og skriver nogle ting eller siger nogle ting, og så er det lovgivning 2 måneder senere. Det er meget ofte noget pingpong imellem embedsværket og ministeren. Og i det pingpong kan det altså være rigtig godt, at ministeren har en særlig rådgiver, som kan hjælpe med at forklare, hvad det egentlig er, ministeren vil, og hvilken retning vi skal med Danmark. Det betyder, at vores demokratislov slår lidt bedre igennem, og at demokratiet og den politiske vilje virker bedre sammen med forvaltningssystemerne, og de politiske, partipolitiske embedsmænd, om man så må sige. Jeg tror, at den del af spindoktorens rolle, som handler om pressen og taler og det strategiske i forhold til kommunikation, det er nok portrætteret lidt for farverigt i medierne. Meget af det handler faktisk om at bistå ministeren i forhold til, at den retning, der arbejdes i ministeriet, den afspejler det, som befolkningen gerne vil, og det, som de har stemt igennem, når man sætter kryds ved valgene. Så også man skal være opmærksom på, at i mange andre systemer, der har man måske ikke særlige rådgiver på samme måde, som vi har herhjemme, men så har man i stedet for partipolitiske embedsfolk. Det er helt almindeligt, at man i den amerikanske administration udskifter store dele af administrationen, at man i Sverige udskifter store dele i administrationen, sådan så embedsmændene kommer og går med ministeren. Jeg synes, det er et bedre system, at vi har embedsfolk, som er partipolitisk uafhængige, men som har en saglighed, og som rådgiver med udgangspunkt i en saglighed. Men det er klart, hvis ikke at al magten skal ligge i embedsværket, så kræver det også, at vi har nogle ministre, som kan sætte sig igennem, og som kan give noget politisk retning. Og det er meget ofte det, de særlige rådgiver hjælper med. Så jeg synes, at spindoktorerne er lidt bedre end deres, faktisk meget bedre end deres rygte, og derfor synes jeg ikke, at vi har for få af dem. De er faktisk rigtig gode for demokratiet i mange henseender, fordi de hjælper med at give retning til det politiske arbejde. Og det er jo det, vores demokrati også handler om. Det er jo det handler om, når vi sætter krydset ved valget, at vi faktisk mener, at dem, vi stemmer på, skal have lejlighed til at rykke Danmark et bedre sted hen. Uanset om man stemmer blåt eller rødt. Jeg vil anbefale, at man stemmer rødt, men uanset om man gør det ene eller andet, så hjælper spindoktoren sagt faktisk med til det. Så ja, de er bedre end deres rygte, synes jeg, Lise. Men tak for spørgsmålet. Så kigger jeg ned igen. Vil S ændre arveafgiften, spørger Finn om. Nej, det vil vi ikke. Der har været et rigtigt en rigtig fejde på Christiansborg om arveafgiften. Og jeg synes, at det er vigtigt, at når man arver en meget, meget stor formue, at man så også betaler en arveafgift, fordi arv jo er en arbejdsfri gevinst, en gevinst, som man ikke har knoklet for, man ikke har arbejdet for, men som man får, fordi man er heldig at have de rigtige forældre, som har mulighed for at give en masse penge. Hvis ikke man på nogen måde beskattede arv, så ville det jo desværre være sådan, at rigdom helt og fuldt vil gå i arv, og dem, der så er uheldige, hvilket er de fleste, de vil få en økonomisk
de ville komme økonomisk bag dansen, fordi man bare ville videreføre formuer i generationer. Jeg synes, det er fint, at hvis man har en virksomhed, eller en stor formue, eller et stort hus, at man kan hjælpe sine børn. Jeg synes også, det er fornuftigt, og det er jo et princip, vi kender fra det øvrige skattesystem, at hvis man modtager meget store beløb, så er der også en arveafgift, eller en afgift, eller en skat. Det er jo det system, selvom skatten er det lidt kedelige del af det, det er jo beskatningssystemet, der i sidste ende er årsagen til, at vi blandt andet kan give SU, at vi blandt andet kan tale om, hvordan vi kan forbedre vores sundhedssystem. Så jeg synes, det er en rimelighed i vores arveafgift, og jeg synes ikke, at den skal sættes ned. Særligt fordi, at hvis vi kigger på, hvem der modtager de store arveformuer, så er det mennesker, som i forvejen har betydelige formuer. Så det er noget af det, der er allermest lighedsskabende, det er, at vi faktisk har en arveafgift, som gør, at de mennesker, som typisk er meget velhavende i forvejen og modtager den største arv, de er faktisk også med til at finansiere vores velfærdssamfund, når de modtager de her arbejdsfri gevinster, som arv jo er. Men jeg er klar over, at det er noget, der fremkalder store følelser derude, det kan jeg også godt forstå, men jeg mener altså, det er den rimelige måde at finansiere vores fælles velfærdssamfund på. Tak for spørgsmålet, Finn. Så kigger jeg ned igen. Det er et sms-spørgsmål her. Der står, når nu FN støtter kernekraft som en del af løsningen på global opvarmning, hvorfor støtter Danmark så ikke kernekraft? Tak for spørgsmålet. Når vi i Socialdemokratiet er meget stærke modstandere af atomkraft eller kernekraft, så er der flere argumenter for det. Vi er imod kernekraft, fordi at hvis der sker uheld på atomkraftværker, så får de meget, meget voldsomme konsekvenser. Ikke alene for de mennesker, der bor tæt på værket, men også generationer efter dem, fordi radioaktiv stråling og den skadevirkning, der er ved radioaktiv stråling, kan slå igennem i misdannelser og sygdomme i generationer, hvis man først er udsat for stråling. Det var noget af det, vi så ved Tjernobyl-katastrofen, hvor der var en masse mennesker, der døde på stedet, men der var også mange familier, som fik ødelagt deres liv i generationer, fordi de blev udsat for stråling i forbindelse med katastrofen. Så er der nogen, der siger, jo, men sikkerheden på atomkraftværker i dag er en anden, end den var i 80'erne i Sovjetunionen, i Ukraine, på Tjernobyl. Det er også rigtigt, at sikkerheden er bedre i dag, og derfor er risikoen for, at der sker en nedsmeltning, en katastrofe på et atomkraftværk, mindre. Men selvom risikoen er relativt lille, så er konsekvensen stadigvæk, hvis det sker, meget, meget stor. Og så er det jo ofte sådan, at er man klar til at acceptere risiko? Ja, jeg vil gerne køre hjem fra det her studie i aften, velvidende, at der er en lille risiko for, at jeg måske kører galt. Heldigvis så er konsekvensen ved et biluheld i mange tilfælde ikke så stor. Så jeg er villig til at påtage mig en eller anden form for risiko. Men typisk er man ikke villig til at påtage sig en risiko, også selvom risikoen er lille, hvis konsekvensen, hvis det sker, er meget, meget stor. Og det er den sammenhæng, der er i forhold til risiko, i forhold til atomkraft, at selvom risikoen er lille, så er konsekvensen, hvis det går galt, enormt ødelæggende. Og det er et argument, synes jeg, er et stærkt argument for, at vi skal være imod atomkraft. Et andet argument er, at atomkraft, uanset hvor sikkert det måtte være blevet, stadigvæk efterlader sig radioaktivt affald, som er enormt vanskeligt at håndtere. Og jeg synes ikke, at vi i Danmark skal gøre os skyldige i, at mine børn og børnebørn og jeres børn og børnebørn skal stå med et miljøproblem i kraft af store mængder radioaktivt affald, som i mange hundrede år vil have en skadelig stråling, og som derfor skal håndteres på en dyr og bekostelig og for miljøet også potentielt farlig måde. Det synes jeg også er et argument. Så er det sidste argument i forhold til atomkraft, som jeg faktisk synes er en af de vigtigste. Nemlig, det er alt for dyrt. Vi har ikke behov for atomkraft. Det, vi har behov for i Danmark, det er at udbygge vores vindkraft på havet ved hjælp af elektrolyse og kunne lagre det, sådan så vi også har energi på de dage, hvor vinden ikke blæser. Vi har behov for at udnytte solen. Vi har det hele taget behov for de grønne løsninger, som nedbringer vores CO2-udledning, men som samtidig ikke skaber de samme problemer, som atomkraft forårsager.
og en rigtig god test, hvis man sidder derude og tænker, det der med atomkraft, er det nogen god idé? Det er jo at spørge sig selv, vil man egentlig gerne have et atomkraftværk ved siden af der, hvor man bor, ved siden af der, hvor ens børn bor, ved siden af der, hvor man følger sine børn i børnehave, ved siden af der, hvor man følger sine børn i skole, ved siden af der, hvor man modtager besøg fra sin familie, ved siden af der, hvor man modtager besøg fra sine børnebørn. Til det spørgsmål vil de fleste svare, nej, det skal ikke ligge lige der, hvor jeg bor. Og hvis ikke du synes, det skal ligge der, hvor du bor, og når jeg ikke synes, at det skal ligge der, hvor jeg bor, så er det rigtige svar nok her at sige, det skal faktisk ikke være i Danmark. Vi er i hvert fald modstandere af atomkraft i Socialdemokratiet, og jeg tror, at selvom jeg hører visse stemmer tale for atomkraft, og selvom man har haft den her debat internationalt, så føler jeg mig ret overbevist om, at danskerne og de fleste partier i Folketinget af den årsag vil være enige med mig, når jeg klart siger på vegne af Socialdemokratiet nej tak til atomkraft. Så kigger jeg ned igen, så kommer der et spørgsmål om Socialdemokratiet går ind for ulovlig logning. EU-retten siger jo, at det system, vi har i dag, er ulovligt. Logning er jo det system, som man sætter op, som handler om at være i stand til at kunne se, hvad for noget information, der er strømmet imellem mennesker, eksempelvis på sms og på telefon eller andre måder at kommunikere på. Og i forhold til logning, så er der flere forskellige hensyn, som træder i kraft. Der er et hensyn til, at vi skal kunne kommunikere med hinanden uden at være overvåget. Det vil være et hensyn, som taler for mindre logning. Overfor det står der jo et andet hensyn, som handler om, at vi i visse tilfælde kan have behov for at se, hvad der faktisk er blevet talt om i en specifik situation. Det knytter sig eksempelvis til meget alvorlig kriminalitet, bandekriminalitet, mord, menneskehandel på tværs af grænser, terrorisme eller andet. Altså spørgsmål, som er meget, meget vigtige for os alle sammen, sikkerhed og tryghed og liv og helbred, og få forhindret eller opklaret. Så der er ligesom i logningsdiskussionen to hensyn, som skal vejes over for hinanden. Og der skal vi selvfølgelig finde imellem de hensyn en balance, som gør, at vi logger det, vi har behov for at forhindre eksempelvis et terrorangreb, men samtidig sikre, at almindelige mennesker ikke bliver overvåget, når de diskuterer, hvem der skal købe ind til aftensmaden i aften. Og det er de hensyn, der står over for hinanden. Og det system, vi bygger op, skal selvfølgelig være lovmedholdeligt. Det er klart. Så kigger jeg ned igen her og tager lige en tår vand. Der bliver spurgt fra Claus her. Mener du på linje med Nye Borgerlige, at vi har et problem i Danmark med kriminelle udlændinge? For mig er det ikke så vigtigt, om Nye Borgerlige skulle mene det ene eller det andet. Der er ikke så meget, jeg er enig med det parti om, men noget. Jeg tror da, at de fleste her i det her land, upagtet om man er indvandrer, har anden etnisk oprindelse, eller man er den samme farve og den samme danske oprindelse, som jeg har, synes, at kriminalitet er et problem. Og det er uanset, hvem der begår den. Når jeg så tillader mig at sige, at vi har et problem med kriminalitet blandt ikke-vestlige indvandrere og flygtninge, så er det jo fordi, at det kan jeg se, vi har. Jeg kan se, at særligt unge mænd med en ikke-vestlig baggrund er hyppigere repræsenteret i kriminalitetsstatistikkerne end mennesker, som ikke har den baggrund. De er hyppigere sigtet for personfarlig kriminalitet, de er hyppigere dømt, de er hyppigere dømt for bandekriminalitet. Og det er problemer, som vi skal kunne snakke om og adressere for vores allesammens skyld, for min skyld, for jeres skyld, men jo også for de unge menneskers skyld. Fordi hvis først de der bander, der ved Gud ikke vil os det noget som helst godt, får held til at rekruttere nogle af de små brødre i udsatte boligområder, som i dag har fremtiden for sig, men som måske om få år har deres fremtid bag sig, fordi de er blevet banderelateret. Hvis vi kan hjælpe nogle af dem, så har det gjort en kæmpe forskel, både for mennesker med ikke-vestlig baggrund og mennesker med vestlig baggrund. Og noget af det, vi skal gøre ved det, det er udover at have håndfast kriminalitetsbekæmpelse, en god integration, handler det også om at sikre, at vi ikke har boligkvarterer i Danmark, hvor den generelle andel af mennesker, som er dømt for kriminalitet, bor, hvor vi har for mange sociale problemer samlet. Og det er derfor, vi har lavet en aftale omkring udsatte boligområder, som handler om, at de her problemer med kriminalitet, arbejdsløshed, for mange integrationsproblemer,
social kontrol, problemer med, at der er for mange, der har en konservativ opfattelse af hvad islam er, og hvordan man kan bruge religion til at påtvinge andre en særlig levevis. De problemer skal vi kunne håndtere i Danmark. Dem skal vi kunne bekæmpe i Danmark, og hvis vi skal kunne det, så kan det ikke nytte noget, at de er markant til stede i nogle enkelte boligområder, hvor alle problemerne så bliver alt for store. Fordi så får vi den situation, hvor unge mennesker og børn vokser op i kvarterer, hvor det er almindeligt, at der ikke er nogen i opgangen, der har arbejde. Hvor det er almindeligt, at der er et par stykker i opgangen, som har begået kriminalitet. Hvor det er almindeligt, at der bliver solgt hash nede på gaden. Hvor det er almindeligt, at der er banderelaterede problemer, skyderier. Hvor der bliver kørt hensynsløst farligt. Hvor der ligger skrald på gaden. Altså hvor der er et billede, et normalt billede, som er skævt. Og som fraviger fra det Danmark, vi vil have. Og som derfor påvirker de unge mennesker. Det skal vi have væk fra. Hvis vi skal løse de sociale problemer, hvis vi skal løse kriminalitetsproblemerne, hvis vi skal løse integrationsproblemerne, så kræver det, at de problemer bliver spredt, så de ikke er så koncentreret, så vi faktisk kan sætte ind, og så vi ikke får så mange af de der små brødre, som vokser op og bliver en del af problemet, i stedet for at få en god fremtid i Danmark, som vi faktisk jo giver heldigvis muligheden for, at alle kan få her. Så ja, vi har et problem med kriminelle unge mennesker med en ikke-vestlig herkomst. Vi skal kunne ture og sige det højt, men vi skal også sige højt, at det er langt, langt flertallet af vores unge mennesker, også dem med en ikke-vestlig baggrund, som klarer sig flot og som gør en positiv forskel for Danmark. Så vi skal kunne sige begge ting, og vi skal kunne tale om det, diskutere det og finde løsninger sammen. Vi skal ikke gemme os bag ved nogen, en eller anden form for misforstået berøringsangst, en misforstået hensyn. Vi skal kunne tale om de her ting. Kun hvis vi taler om det, kan vi rent faktisk også løse problemerne. Og det er vores opgave som politikere. Nu er der et telefonopkald i mit øre. Det er Tommy fra Thyholm. Velkommen til, Tommy. Jo, tak. Du har ringet ind med et spørgsmål. Ja, men det er fordi, du havde et med kernekraft, hvor du så nævnte havvindmøller og solceller. Ja. Solcelleranlæg. Det er fordi, at jeg tænkte på, hvor du placerer alle havvindmøllerne. Han vidste nu, at vi fik for mange af dem, plus solcelleranlæg. Hvor du så også vil placere dem henne, for hvis der er sådan, det ikke går ud over natur. Om vi måske kunne bruge bygninger til solceller, men havvindmøller, hvor store de skal blive. Det er super godt, spørgsmål, Tommy, fordi jeg er imod kernekraft af de der årsager, jeg lige nævnte. Det mener, der er stærke argumenter imod. Men det var også ret i, at uanset hvilken energiform man vælger, så er der nogle udfordringer, der knytter sig til det. Vi har selv diskussioner om placering af solceller i den by, hvor jeg er valgt i Kolding. Så jeg er udmærket klar over, at når man skal placere store anlæg, om det er solceller eller det er vindmøller, så kan det udgøre nogle udfordringer. Der, hvor det nok gør mindst skade for almindelige menneskers velbefindende, det er jo, hvis vi får placeret nogle af møllerne ude på havet. Det kan have nogle miljøkonsekvenser, men det kan vi godt håndtere, når vi bygger det. Og der kan det også bygges på en sådan afstand, at det skaber minimale problemer. Men det er klart, at hvis man producerer en masse grøn strøm fra vindmøllerne, hvad vi gør og skal, så kan det jo være godt, når vi skal bruge strøm i vores huse og varme husene op, måske også med el mere i fremtiden. Men hvad med lastbilerne og flyene, som skal flyve på brændstof? Der skal vi jo have transformeret med elektrolyse den grønne strøm til elektrofuels, altså brændstoffer, der kan komme i tanken. Så der er nogle udfordringer her, som vi skal løse, men vi er godt på vej til, det skal også nok komme til at gøre. Og så siger du, Tommy, det her med at placere solceller på bygninger. Det er jo noget det, man kan gøre, og det er jo faktisk noget det, man gør også ude blandt danskerne derude, hvor vi bor. Altså, der er jo masser, der sætter solceller op på deres tage. Det der med at gøre det sådan i et større perspektiv på bygninger generelt, der skal man være opmærksom på, at mange steder kan man godt gøre det, men det er ikke så effektivt, fordi at solen ikke falder, så man kan ikke få så meget energi ud af det. Så man skal hele tiden vurdere, hvor er det bedst at opstille dem henne. Og det er klart, at kan man gøre det på toppen af bygninger, så generer det færre, men det er klart, at de skal også opstille steder, hvor det faktisk giver noget grøn strøm. Altså hvor man får noget strøm for sine anlægsinvesteringer. Og så får man den situation, at vi skal udlægge nogle arealer, som måske tidligere har været landbrugsjord, til solcelleområder. Og det er klart, det skal man gøre med inddragelse af lokalområderne og de folk, der bor der, sådan at man får nogle løsninger, som kan
som kan hænge sammen for alle. Og det giver nogle debatter lokalt. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Så det nu bor jeg selv lige der, hvor vindvagten er fra Lemvig er over på mig, og det der, hvor vi bor i midt i vind. Ja. Det var fjerde på med det der havvind mellem. De blev jo for store, måske, om det påvirker også flytrafikken, jeg ved ikke. Men om jeg, når de kommer så stor skala med fragten på skibet også, så ved jeg ikke. Men det var det, jeg er lidt nysgerrig efter med den der vind. Og infrastruktur, den er ikke helt skidt på, men det var min nysgerrig. Det er derfor, jeg spørger. Tusind tak for... Hvor mange vi skal have. Tak for spørgsmålet, Tommy. Og det er klart, at de der hensyn til flytrafik, til miljø, til skibe, altså, det er jo hensyn, som vi skal tage. Og det er jo igen det der med at afveje, hvordan kan vi gøre det på en god måde, hvor flest muligt kan se sig i det, samtidig med, at vi faktisk får bygget nogle af de anlæg, som skal give den grønne strøm. For det er klart, hvis vi vil væk fra kulkraftværker, hvis vi ikke vil bygge atomkraftværker, hvad vi ikke vil, så skal vi bygge noget af det andet, og det kræver, at vi får det placeret nogle steder, hvor det giver mening. Så jeg tror, at der er debatstof til mange år der endnu, hvordan vi får lavet det her på en god måde. Ja, det kan jeg godt følge med. Så det var bare det, jeg lige havde lidt at spørge om, lige at sige, hvordan og lidt også, når man kunne se noget og sådan. Men det var lige det, jeg havde lige at spørge om. Nu skal jeg til det der kernekraft, du lige snakker om der, så det var bare lige det, jeg havde lyst til at lige spørge. Super. Jamen tak, fordi du ringede ind, Tommy. Tak for spørgsmålet. Ja, hej. Så kigger jeg ned på sms'en her. Der står, hvorfor bliver du ikke minister i rokaden? Og det synes jeg er et godt spørgsmål. Det er jo, der er sådan nogle ting, som er statsministerens prerogativ, statsministerens opgave. Og det der med, hvornår vi skal til valg, det er statsministeren, der beslutter det. Og det der med, hvem der skal være minister, det er statsministeren, der beslutter det. Og jeg synes, hun har valgt nogle fremragende minister. Jeppe, som blev ny skatteminister, har jeg arbejdet meget tæt sammen med. Han var politisk ordfører, og jeg var finansordfører. Så der er ikke nogen tvivl om, at han bliver en rigtig dygtig skatteminister. Så jeg synes, vi har et godt hold hele vejen rundt. Og jeg er meget glad for den opgave, jeg har fået som politisk ordfører. Og det er den opgave, jeg fokuserer på. Og så er det... Så er det ikke op til mig at sætte regeringsholdet. Så det overlader jeg trygt hænderne på Mette Frederiksen. Yes. Hvilke sanktioner vil Danmark køre mod Rusland? Skal man da ikke have lov til at opføre sig som nation i 2022? Det skal man have lov til i 2022. Og det, som er Ruslands forbrydelse her, det er jo, at de har krænket en nation, nemlig Ukraines ret til at være en suveræn nation. Og det er en underminering af sikkerheden i hele Europa. Det er en underminering af Ukraine og Ukraines suverænitet. Og det er i værste fald noget, der kan betyde et blodbad med tusindvis af døde i Ukraine, hvis Rusland fortsætter deres aggressive fremfærd. Det betyder så, at vi skal se på, hvordan kan vi få Rusland til at forstå, at det har konsekvenser, hvis man opfører sig på den måde. Og der er det, vi taler sanktioner. Og der er det jo sådan, at hvis sanktioner skal have effekt i forhold til Rusland, så kan det ikke nytte noget, at Danmark laver deres sanktioner, Tyskland laver deres, Italien laver nogle andre. Fordi hvis vi ikke står sammen de der ting, så ville det jo bare være sådan, at de ting, som var sanktioneret i Tyskland, hvis det var en branche for eksempel, ja, så ville man bare flytte den aktivitet over til Italien. Og de ting, som var forbudt i Italien, ville man flytte over til Tyskland og Danmark. Så hvis vi laver sanktioner, så er det helt afgørende, at vi som vestlig verden i NATO og i EU står sammen. Og det, vi har gjort i første omgang her i dag, det er at lave nogle målrettede sanktioner mod de beslutningstagere, som har været med til at træffe beslutningen om og gå ind i Ukraine fra russisk side. Og det, vi har troet med, det er, at Rusland skal vide, at hvis de fortsætter deres aggressive fremfærd, så tager vi den helt store hammer op og rammer med massive sanktioner på Ruslands økonomi i et omfang, som man ikke tidligere har set. Og der er jeg meget, meget tilfreds med og glad for, at den vestlige verden står sammen. Fordi den eneste måde, vi kan vise Putin, hvor grænserne går, det er ved at stå sammen. Det kan Danmark ikke gøre alene. Det kan vi gøre via NATO. Det kan vi gøre med vores EU-allierede partnere.
Så det er altså afgørende, at vi står, sammen med de lande, som er demokratier, de lande, som vil have den samme sikkerhed, den samme frihed, også for mindre lande, som ligger på siden af Rusland, som vi insisterer på. Så jeg forudser fortsatte meget robuste dialoger, og jeg imødeser med glæde den vestlige samling, som jeg tror, Putin er meget ked af at se den her sag. Fordi det er noget, der virkelig kan ramme ham hårdt, ramme russisk økonomi meget hårdt, og også ramme nogle af de oligarker, som sidder omkring Putin, og som er med til at træffe de her beslutninger. Når de oplever, at de bliver ramt på gassen, for eksempel, har vi set Tyskland tale om Nord Stream 2 og lukningen af det. Altså når nogle af de mennesker omkring Putin, som beriger sig på at sælge varer i Vesten, oplever, at de ikke længere kan sælge de varer, at de ikke længere måske kan bruge det internationale banksystem, sende penge for imellem landene, når de ikke længere oplever, at de værdier, de har i Vesten, måske bliver indefrosset eller andre ting, så kan det jo være, at de synes, det er knap så sjovt at være oligark, og måske lægger pres på Kreml for at lægger pres på Putin for at ændre den fuldstændig uacceptable adfærd, som vi ser i øjeblikket fra Putins side. Tak for et godt spørgsmål. Jeg kigger ned igen. Hvordan kan Morten Bødskov løbe fra ansvaret for de beslutninger, han tog som skatteminister? Det er der ikke nogen minister, der kan, og vi løber ikke for noget ansvar. En regering er et kollektiv, og dermed så er man ansvarlig over for Folketinget. Og en minister skal... altså, det forhold, om en minister sidder eller ej, det er i sidste ende op til Folketinget. En minister kan kun sidde, hvis der ikke er et flertal i Folketinget, som er imod ham. Og derfor er man kun minister i Danmark, hvis der er en situation, hvor man ikke har et flertal imod sig i Folketinget. Så det er i sidste ende en politisk beslutning fra et flertal i Folketinget, om man har tillid til en minister. Og der er jeg selvfølgelig glad for, at der er tillid til regeringen og også til alle ministre. Så kigger jeg ned igen her. Er der overlap, når man skifter ordførerskab? Jeg tænker, at det tager lang tid at sætte sig ind i et nyt stofområde. Et spørgsmål fra Janni. Tak for spørgsmålet, Janni. Både ja og nej. Altså, hvis man skifter fra, som jeg har gjort, fra finansordfører til politisk ordfører, så er der en lang række overlap. Fordi finanspolitikken og de økonomiske spørgsmål fylder meget også i den generelle politik. Så derfor så, når jeg sidder her og svarer spørgsmål, så trækker jeg på viden fra nogle af de aftaler, jeg har lavet og været med til at lave, imens jeg var finansordfører. Men eksempelvis i skiftet fra miljøordfører til finansordfører, der var ikke ret meget at trække på. Og der må man så starte med at læse op og se, om man kan komme ind i stofområdet. Og der må man jo også sådan acceptere, at man i starten har mindre viden, end man har lidt længere hen. Min egen erfaring er, at det hjælper at læse og være flittig. Selvfølgelig gør det det. Men det, der for alvor gør en forskel, det er faktisk at komme ind i nogle forhandlingsforløb. Komme ind i nogle politiske spørgsmål. Komme ind i nogle debatter. Fordi de fleste af os, i hvert fald mig selv, lærer bedst, hvis vi faktisk sidder med stoffet og kommer i gang med arbejdet. Så nogle gange er der overlap. Undskyld. Nogle gange er der overlap. Andre gange er der ikke så meget overlap. Og så må man i gang med at studere og arbejde sig ind i emnet. Jeg tror i virkeligheden, man kan sammenligne det med at skifte arbejde. At al begyndelse er svær. Og der er, hvis man kommer på en ny arbejdsplads, er der nogle ting, man lige skal lære. Det er det også for mig som relativt ny politisk ordfører, kan jeg garantere. Så kigger jeg ned igen her. Det er Bent, der spørger, hvorfor går I ind for at få amerikanske tropper på Bornholm? Vi klarede hele den kolde krig uden, så hvad er forskellen nu? Tak for spørgsmålet, Bent. Først vil jeg sige, at det er jo ikke afklaret, om vi skal have amerikanske tropper på Bornholm. Det vi har sagt, det er, at vi nu påbegynder en forhandling med amerikanerne om at lave en bilateral forsvarssamarbejdsaftale. Og det gør vi, fordi at vi ønsker som nation at trække USA tættere på de sikkerhedsudfordringer, der er i Europa. Jeg tror, man skal vide, at USA, som er den stærkeste militærmagt i verden, og den stærkeste militærmagt i den vestlige demokratiske sammenslutning af lande, som NATO er,
De har en del sikkerhedsproblematikker verden over, som vi skal forholde sig til. De har Kina, de har Asien, de har Mellemøsten. For os i Europa er det vigtigt, at USA også er til stede og er tæt på de sikkerhedsudfordringer, som vi oplever i Europa. Og derfor er det min og regeringens holdning, at vi får et sikrere Danmark, et tryggere Danmark, et sikrere NATO, et stærkere NATO, et sikrere Europa, hvis vi får amerikanerne tættere på og gør amerikanerne bedre i stand til at flytte vigtig materiel og også personel til og fra opgaver i Europa, hvis de får lov til at være mere permanent på dansk jord. Så det er den tungtvejende, synes jeg, sikkerhedspolitiske årsag til, at vi ønsker at indlede de her drøftelser. Samtidig har vi jo sagt til amerikanerne, at der er nogle røde linjer. Det er jo en samarbejdsaftale, der skal forhandles, så den skal være til begge parters tilfredshed. Og en af vores røde linjer, det er jo, at der ikke skal være atomvåben i Danmark. Og det er klart, det er en af de begrænsninger og krav fra dansk side, når vi går til amerikanerne i den her forhandling. Men grundlæggende set mener jeg, at det er til vores fordel, Danmarks fordel, gør Danmark sikrere og gør den forsvarsalliance, som vores sikkerhed bygger på, nemlig NATO, stærkere, når vi trækker USA tættere på og giver dem mulighed for at operere fra dansk jord. Og det er årsagen til skiftet. Når den sikkerhedspolitiske situation skifter, så skal politikken også gøre det. Det er rettidig omhu, og det er det, vi udviser, mener jeg her. Ja, tak Bent. Så kigger jeg ned igen. Kunne S forestille sig et større samarbejde med Dansk Folkeparti, nu hvor de har fået en ny formand? Det spørger Trine om. Der vil jeg sige til Trine, at Socialdemokratiet arbejder sammen med alle partier i Folketinget. Og vi har et godt samarbejde med Dansk Folkeparti. Det havde vi under Kristian Thulesen Dahl. Og det kommer vi også til at have under Morten Messerschmidt. Hvis ikke man sådan bare vil tage mine ord for det, så kan man jo se det med den aftale, vi netop har indgået, som hedder Danmark kan mere 1, som jeg kort berørt for et stykke tid siden. Den aftale, som sikrer, at vi kan investere i uddannelse, investere i den grønne omstilling, samtidig med, at vi sikrer den arbejdskraft, som virksomheder har behov for. En aftale, som vi lige har indgået. Den er indgået med Dansk Folkeparti, da Kristian Thulesen Dahl var formand. Og det er en aftale, som efterfølgende er blevet bekræftet af Morten Messerschmidt. Så jeg har personligt lavet programmer sammen med Morten Messerschmidt her på DK4, og vi kommer også til fra regeringens side og fra Socialdemokratiets side at samarbejde med Dansk Folkeparti, upagtet, hvad deres formand hedder, og også med Morten Messerschmidt. Det er en tradition, vi har i dansk politik, at vi kan være uenige og have forskellige holdninger, men vi laver langt de fleste af de store aftaler med brede forlig. Og det er vigtigt, fordi at I skal kunne regne med, at politikken ikke skifter helt vildt på vigtige områder fra regering til regering, men der er nogle ting, som ligger fast. Blandt andet, når man laver store infrastrukturaftaler, altså store aftaler om nye veje og nye jernbane, nye cykelstier, så er det investeringer, som peger mange år ud i fremtiden. Og der kan det ikke nytte noget, at man med den ene regering laver de ene aftaler, så dropper man de aftaler, så laver man nye aftaler med den næste. Der skal man have noget stabilitet. Og det er det, vi får, når vi samarbejder på tværs. Og derfor så kan jeg godt sige, at jeg er egentlig stolt af, at den socialdemokratiske etpartisregering har været så fleksibel og været i stand til at facilitere samarbejder, hvor flere forskellige partier har haft mulighed for at komme ind til bordet. Også Dansk Folkeparti. Så kigger jeg ned her. Og læser, tror jeg, det der bliver sidste spørgsmål op. Meningsmålingerne peger på, at I taber terræn. Hvordan vil I holde fast i taburetten, når I er ved at vælte? Det er jeg ikke helt enig i, vi er ved. Vi havde nogle målinger under coronakrisen, som var højere, end de er nu. Det tror jeg faktisk er meget naturligt, at i en krise, vil der være en tilbøjelighed til, at man ligesom bakker op om regeringen. Nu ser vi en normalisering, men vi har som Socialdemokrati og som regering på tværs af målingerne en opbakning lige nu, som faktisk er hele den danske opbakning plus minus en lille smule. Den opbakning, vi havde ved valget for 2,5 år siden.
Det er faktisk relativt sjældent, at en regering går igennem 2,5 år med tunge beslutninger, kompromiser, en magt, som slider, har en opbakning 2,5 år inde i regeringsperioden, som er det samme som den opbakning, de havde, da valgperioden startede. Så jeg er egentlig rimelig tilfreds med de målinger, vi ser. Jeg vil gerne have, at målingerne bliver bedre. Blokkene ligger relativt tæt, typisk med en lille føring til rød blok og til dermed til vores blok. Men dansk politik er tæt nu, og dansk politik har altid været tæt, og dansk politik kommer til at være tæt også, tror jeg, frem mod valget. Det vi kommer til at have fokus på fra regeringens side og Socialdemokratiets side, det er ikke så meget meningsmålingerne, ikke så meget kommentatorer, som vil snakke valg. Vi vil have et fokus på at fortsætte med at være regering, fortsætte med at lave aftaler, som bringer Danmark fremad, fortsætte med den grønne omstilling, investere i vores velfærdssamfund, sikre, at der er gode fællesskaber lokalt, at vi decentraliserer, at vi laver færre regler for de velfærdsfondpersonale, som skal passe vores ældre og som skal passe vores børn, som gør en forskel derude. Altså aftale for aftale gør Danmark stærkere, mere retfærdig og mere grønt. Så du vil se en regering, som fokuserer mindre på meningsmålinger. Jeg skal nok som politisk ordfører kommentere det på meningsmålinger, men det afgørende for os, det er at fortsætte med at lave aftaler. Og når vi gør det, så er jeg egentlig også rimelig optimistisk i forhold til næste valg, og tror på, at danskerne kan se fornuften i, at vi også efter næste valg har en socialdemokratisk regering. Det er i hvert fald det, vi kommer til at tage en debat om. Så tror jeg, at vi er ved at være der, hvor jeg har talt i 2 timer. Jeg håber ikke, at I er blevet alt for træt af at høre på mig. Jeg vil i hvert fald sige, at spørgsmålene de afslører et stort engagement og rigtig meget lyst til at være med i debatten. Det var super gode spørgsmål, så det var hyggeligt at være her. Og tiden flyver jo i godt selskab, og jeg synes, det har været godt selskab, så de 2 timer har føltes som et kort øjeblik. Så tusind tak, fordi I vil være med, og tak for de gode spørgsmål. God aften.